Johannes evangeliet, kapitel 1. I begyndelsen var ordet. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Ordet var til fra begyndelsen, sammen med Gud. Alt blev til gennem det ord. Ja, uden det blev intet af det til, som nu findes. Ordet havde livet i sig, og det liv blev menneskenes lys. Lyset strålede midt i mørket, og mørket fik ikke bugt med det. Et menneske stod frem, sendt fra Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at pege på lyset, for at alle derigennem kunne komme til tro. Han var ikke selv lyset, men skulle aflægge vidnesbyrd om lyset. Det sande lys var på vej ind i verden. Det bringer lys til et hvert menneske. Ordet kom til denne verden, en verden han selv havde skabt, men verden ville ikke kendes ved ham. Han kom til sit eget folk, men de tog ikke imod ham. Men dem, der tog imod ham, dem, der troede på ham, dem gav han ret til at kalde sig Guds børn. De blev født på ny. Det er ikke en almindelig menneskelig fødsel, forårsaget af menneskers beslutning og handling. Det er en guddommelig fødsel. Ordet blev menneske og slog sig ned iblandt os. Vi fik lov at se hans herlighed. En herlighed, som den fuldkomne søn har fra sin far, fuld af nåde og sandhed. Og Johannes døber vidnede om ham. Han råbte sit budskab ud. Det var ham, jeg mente, da jeg sagde, han, som skal træde frem efter mig, er større end mig, for han var til, før jeg blev født. Vi har jo alle fået del i Guds søns herlighed, og vi har oplevet Guds nåde, som overgår alle tidligere udtryk for hans nåde. For Moses bragte os Toraen, men Jesus, den ventede Messias, bragte os den fuldkomne nåde og sandhed. Intet menneske har nogensinde set Gud, men den fuldkomne søn, som sidder ved faderens side, har vist os, hvem han er. Johannes kom med følgende vidnesbyrd om Jesus, da de jødiske ledere i Jerusalem sendte en gruppe præster og levitter ud til ham i ødemarken. De spurgte ham ud om, hvem han var, men han svarede uden omsvøb. Jeg er ikke Messias. Jamen, hvem er du så? Spurgte de. Er du profeten Elias, som er vendt tilbage? Nej, svarede han. Er du den store profet, vi venter på? Nej. Jamen, hvem er du så? Sig os det. Vi skal jo have et svar med til dem, der har sendt os. Hvad siger du om dig selv? Han svarede, jeg er den, som Esajas profeterede om, da han sagde, der lyder en stemme i ødemarken. Gør vejen klar til Herrens komme. Gruppen var blevet sendt derud af farisæerne, og derfor spurgte de Johannes, hvis du hverken er Messias, eller Elias, eller profeten, hvorfor døber du så? Jeg døber kun med vand, svarede han, men iblandt jer står der en, I ikke kender. Det er ham, jeg baner vej for, og han har større autoritet, end jeg har. Jeg er ikke engang værdig til at hjælpe ham sandalerne af. Det her fandt sted ved Betania, øst for Jordanfloden, hvor Johannes opholdt sig og døbte. Den følgende dag kom Jesus gående hen mod Johannes, der var omgivet af en gruppe af sine disciple. Se der, sagde Johannes, der kommer Guds lam. Det er ham, der skal tage hele verdens synd på sig. Det var ham, jeg hentydede til, da jeg sagde, han, som skal træde frem efter mig, er større end mig, for han var til, før jeg blev født. I begyndelsen vidste jeg ikke, hvem Messias var, men jeg døber jer, for at Israels folk må få øjnene op for, hvem han er. Johannes kom derefter med følgende vidnesbyrd om Jesus. Jeg så Helligånden komme ned fra himlen, ligesom en due, og blive over ham. Indtil da vidste jeg ikke, hvem der var Messias, men da Gud sendte mig for at døbe med vand, sagde han til mig, ham du ser ånden komme ned over og blive over, ham er det. Det er ham, der døber med Helligåndens kraft. Det har jeg nu set, og derfor kan jeg give jer det vidnesbyrd, at han virkelig er Guds søn. Dagen efter stod Johannes der igen sammen med 2 af sine disciple. Da han så Jesus komme gående, sagde han, se, det er Guds lam. Da de 2 disciple hørte det, fulgte de efter Jesus. Han lagde mærke til, at de fulgte efter ham, og vendte sig om mod dem. Hvad vil I? Spurgte han. Mester, hvor bor du? Kom og se, svarede han. Så gik de med ham hen til det sted, hvor han boede. Klokken var cirka 10 om formiddagen, og de blev hos ham resten af dagen. En af de 2 mænd, som fulgte med Jesus, hed Andreas. Han var bror til Simon Peter. Det første Andreas derefter gjorde, var at finde sin bror og sige til ham, vi har mødt Messias, og han tog ham med hen til Jesus. Jesus så Simon i øjnene og sagde, du er Simon, Johannes søn, men fra nu af skal du hedde Kefas. Det er det samme som Peter.
Næste dag besluttede Jesus at begynde rejsen tilbage til Galilea. Han mødte da Filip, der var fra Betsaida, ligesom Andreas og Peter, og han sagde til ham, kom med mig og bliv min disciple. Filip gik straks hen for at finde Natanael. Vi har mødt Messias, fortalte han, ham som Moses og profeterne har skrevet om. Han hedder Jesus og er søn af en, der hedder Josef fra Nazaret. Nazaret, udbrød Natanael. Kan noget godt komme fra Nazaret? Kom selv og se, svarede Filip. Da Jesus så Natanael komme, sagde han, der kommer en israelit, som er helt igennem ærlig. Hvor kender du mig fra? Spurgte Natanael. Jeg så dig under finetræet, inden Filip kaldte på dig. Mester, så må du være Guds søn, Israels konge. Tror du bare, fordi jeg sagde, at jeg så dig under finetræet? Du skal komme til at se større ting end det. Så fortsatte han. Det siger jeg jer. I skal få lov at se himlen åben, og engle bevæge sig op og ned mellem Gud og menneskesønnen. Johannes evangeliet, kapitel 2. 2 dage senere var Jesu mor med ved et bryllup i byen Kana i Galilea. Jesus og hans disciple var også indbudt. Under festen slap vinen op, og Jesu mor kom hen til ham og sagde, der er ikke mere vin. Lad mig være i fred, mor, sagde han. Tiden er ikke inde endnu. Men hans mor gik hen til tjenerne og sagde, lige meget hvad han siger til jer, skal I bare gøre det. Der stod 6 store vandkrukker i huset, som blev brugt ved de jødiske renselsesceremonier. De rummede hver cirka 100 liter. Jesus bad tjenerne om at fylde dem med vand. Da de havde fyldt dem til randen, sagde han, øs nu noget op og gå hen til den ansvarlige for festen, så han kan smage på det. Det gjorde de så, og han smagte på vandet, der nu var forvandlet til vin. Da han ikke vidste, hvor det kom fra, for det var kun tjenerne, der vidste det, kaldte han på brudgommen og sagde, man plejer ellers at servere den fine vin først, og senere, når folk er kommet lidt i stemning, den billige vin. Hvorfor har du gemt den fine vin til nu? Det mirakel, som Jesus udførte i Kana i Galilea, var det første tegn på hans autoritet og magt, og hans disciple troede på, at han virkelig var sendt af Gud. Derefter tog han til Kapernaum sammen med sin mor, sine brødre og sine disciple, og der blev de nogle dage. Nu nærmede den jødiske påske sig, og Jesus tog til Jerusalem for at deltage i højtiden. Inde på selve tempelpladsen så han en masse mennesker, som solgte offerdyr. Der var både køer, får og duer. Der var også nogen, som sad ved små borde og vekslede penge. Der lavede Jesus sig en pisk af reb og jo alle fårene og køerne ud. Han vendte bunden i vejret på valutahandlernes pengeposer og væltede deres borde. Til dem, der solgte duer, råbte han, pak jeres ting sammen og forsvind. I må ikke gøre min fars hus til en markedsplads. Da hans disciple så, hvad han gjorde, kom de i tanke om det ord i skriften, der siger, jeg brænder af nidkærhed for dit hus. De jødiske ledere protesterede, hvem har givet dig lov til at jage folk ud af templet? Kan du gøre et mirakel som tegn på, at du handler på Guds vegne? Jesus svarede, ja, det kan jeg godt. Hvis I ødelægger Guds bolig, så vil jeg rejse den igen inden 3 dage. Det har taget 46 år at bygge Guds bolig, indvendte de jødiske ledere, og så vil du rejse den igen inden 3 dage. Den Guds bolig, Jesus hentydede til, var ikke templet, men hans eget legeme. Efter at han var opstået fra de døde, kom hans disciple i tanke om, at han havde sagt det. Der forstod de, hvad han mente, og de kom til tro på skriftens ord. På grund af de mirakler, Jesus gjorde i Jerusalem under påskehøjtiden, var der mange mennesker, der blev overbevist om, at han måtte være Messias. Men Jesus betroede sig ikke til dem, for han vidste, hvad der bor i mennesket. Han havde ikke brug for nogen til at fortælle ham det. Johannes evangeliet, kapitel 3. En aften efter mørkets frembrud kom en af de jødiske ledere, en farisæer ved navn Nikodemus, for at tale med Jesus. Mester, sagde han, vi er klar over, at Gud har sendt dig, for ingen kunne gøre de mirakler, du gør, hvis ikke Gud var med ham. Da sagde Jesus, det siger jeg dig, det er kun hvis et menneske bliver født igen, at det kan komme ind i Guds rige. Hvad mener du? Udbrød Nikodemus. Et voksent menneske kan da umuligt komme ind i sin mors mave igen og blive født endnu en gang. Jesus svarede, det siger jeg dig. Det er kun hvis et menneske bliver født af både vand og ånd, at det kan komme ind i Guds rige. Et menneske føder et menneskebarn, men Guds ånd føder et åndeligt barn. Du skal ikke være så forundret over, at jeg sagde, at I skal fødes igen. Tænk på vinden. Den blæser, hvorhen den vil. Du kan ikke se, hvor den kommer fra, eller hvor den skal hen.
men du kan høre den susen. Sådan er det også, når Guds ånd giver et menneske åndeligt liv. Jamen, hvordan kan det ske? Spurgte Nikodemus. Jesus svarede, du er lærer for Israels folk. Forstår du det ikke? Det siger jeg dig. Vi taler om det, vi kender til, og vi fortæller om det, vi har set. Men I tror ikke på os. Hvis I ikke tror mig, når jeg fortæller om de jordiske ting, hvordan skulle I så kunne tro mig, hvis jeg begyndte at fortælle jer om de himmelske? Intet menneske har fået lov at se, hvad der er i himlen, undtagen menneskesønnen, som jo er kommet ned fra himlen. Ligesom Moses løftede kobberslangen op og satte den fast på en stang ude i ørkenen, og de, der så hen på den, reddede livet. Sådan skal menneskesønnen løftes op, så enhver, der ser hen til ham og tror på ham, vil få det evige liv. Gud elskede nemlig verden så højt, at han gav sin eneste søn, for at enhver, der tror på ham, ikke skal gå fortabt, men få det evige liv. Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden gennem ham kunne opleve frelse. De, der tror på ham, bliver ikke dømt, men de, der ikke tror på ham, er allerede dømt, fordi han nægtede at tro på Guds egen søn. Dommen kommer som følge af menneskers egne valg. Da lyset kom ind i verden, valgte de nemlig mørket frem for lyset. Det gjorde de, fordi deres handlinger var onde. Onde mennesker hader lyset og undgår det. De ønsker ikke, at deres handlinger skal komme frem i lyset, men de, der følger sandheden, kommer frem i lyset, så det kan ses, at de har handlet efter Guds vilje. Efter sit ophold i Jerusalem vandrede Jesus rundt i Judæa sammen med sine disciple, hvor mange kom til dem og blev døbt. Men også Johannes døbte stadig mange mennesker, for folk blev ved med at strømme ud til ham. Han opholdt sig oppe ved Enon, i nærheden af Salem, hvor der var masser af vand. Johannes var endnu ikke blevet kastet i fængsel. En dag kom Johannes' disciple i diskussion med en af de jødiske ledere om, hvem der havde ret til at døbe. Efter diskussionen kom disciplene hen til Johannes og sagde, Mester, den mand, som kom til dig øst for Jordanfloden, og som du har fortalt om, han døber også, og nu går alle folk over til ham. Johannes svarede, det er Gud, der giver hver enkelt af os vores særlige opgave. I har jo selv hørt mig sige, at jeg ikke er Messias, men jeg blev udsendt for at bane vejen for ham. Bruden tilhører brudgommen, men brudgommens ven, der står og venter på at høre brudgommens stemme, bliver glad, når han hører ham. Derfor glæder jeg mig af hele mit hjerte over det, som nu sker. Hans betydning vil blive større og større, min vil blive mindre og mindre. Han, som er kommet ovenfra, står over alt og alle, men de, som kommer fra denne verden, hører denne verden til, og er optaget af det, som hører denne verden til. Han, som er kommet fra himlen, står over alt. Han fortæller om det, han selv har set og hørt, og alligevel vil næsten ingen tro ham. Men enhver, som er kommet til tro på hans ord, kan skrive under på, at Gud taler sandt. Han, som Gud har sendt, taler Guds ord, for Gud giver ham af sin hånd uden begrænsning. Faderen elsker sønnen og har overgivet alt i hans hænder. Alle, der tror på sønnen, har evigt liv, men de, der ikke adlyder ham, får ikke del i det liv. De forbliver under Guds dom. Johannes evangeliet, kapitel 4. Da farisæerne i Jerusalem fik meddelelse om, at Jesus fik flere discipler og døbte flere end Johannes, selvom det faktisk var Jesu disciple, der døbte, blev de vrede på ham. Da Jesus blev klar over det, brød han op fra Judæa for at vende tilbage til Galilea. Han vidste, at det var Guds plan, at han skulle rejse gennem Samaria. Da han nærmede sig byen Sykar i Samaria, standsede han op ved den berømte Jakobs brønd. Den ligger på et stykke jord, som patriarken Jakob købte, og senere gav i arv til sin søn Josef. Jesus var træt efter den lange vandring og satte sig udmattet ved brønden. Klokken var cirka 6 om aftenen. Kort tid efter kom en samaritansk kvinde for at hente vand, og Jesus sagde til hende, vær venlig at give mig noget at drikke. Han var alene, for hans disciple var gået ind til byen for at købe mad. Kvinden blev overrasket over, at en jøde henvendte sig til hende, for jøderne plejer ikke at ville have noget med samaritanerne at gøre. Hvordan kan det være, at du som er jøde beder mig, en samaritansk kvinde, om noget at drikke? Spurgte hun. Jesus svarede, hvis du vidste, hvad Gud kan give dig, og hvis du forstod, hvem jeg er, så var det dig, der ville bede mig om noget at drikke, og så vil jeg give dig levende vand. Du har jo ingen spand, sagde hun, og brønden her er meget dyb. Hvordan vil du så skaffe det levende vand? Du er vel ikke større end vores stamfar Jakob, som gav os denne brønd. Kan du give mig vand, der er bedre end både det Jakob selv,
hans familie og hans kvæg har drukket af. Jesus svarede, drikker man af det her almindelige vand, bliver man tørstig igen. Men drikker man af det vand, jeg giver, vil man aldrig mere tørste. Det vand, jeg giver, bliver som en kilde, der vælder frem med evigt liv. Giv mig noget af det vand, udbrød kvinden. Tænk, hvis man aldrig mere skulle tørste og være nødt til at gå helt herud efter vand. Gå hjem og hent din mand, sagde Jesus. Jeg har ikke nogen mand, svarede kvinden. Det har du ret i, for du har haft 5 mænd, og ham du nu bor sammen med, er du ikke gift med. Der sagde du noget sandt. Herre, udbrød kvinden, du må være en profet. Kan du så forklare mig, hvorfor I jøder påstår, at det kun er i templet i Jerusalem, man kan tilbede Gud? Vi har jo fra gammel tid tilbedt Gud på det her bjerg. Jesus svarede, tro mig, den tid kommer, hvor det ikke længere er væsentligt, hvor man tilbeder Gud, her eller i Jerusalem. I samaritanere tilbeder det, som I ikke kender, men vi tilbeder det, vi kender, for frelsen udgår fra jøderne. Men der kommer en tid, ja, den er allerede kommet, hvor de sande tilbedere skal tilbede faderen i ånd og sandhed. Det er den slags tilbedere, faderen søger. Gud er ånd, og de, der tilbeder ham, skal tilbede i ånd og sandhed. Kvinden sagde, jeg ved, at Messias skal komme engang, og når han kommer, vil han forklare os alt. Da sagde Jesus til hende, han står her og taler med dig. I det samme kom disciplene tilbage. De blev overrasket over, at han talte med en kvinde, men ingen af dem spurgte ham, hvorfor han gjorde det, eller hvad han ville hende. Kvinden lod nu sine vandkrukker stå ved brønden og løb tilbage til byen. Kom og se en mand, som har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort, råbte hun. Mon ikke han er Messias? Straks løb en masse mennesker ud for at se, hvem det var, hun snakkede om. Da kvinden var gået, sagde disciplene til Jesus, Mester, kom at få noget at spise. Men Jesus svarede, jeg har mad at spise, som I ikke kender til. Disciplene spurgte hinanden, hvem kan være kommet med mad til ham? Jesus svarede, min mad er at gøre hans vilje, som sendte mig, og at fuldføre den opgave, han gav mig. I siger nok, der er stadig 4 måneder til høsten begynder. Men jeg siger jer, luk øjnene op. Markerne er hvide og parate til at blive høstet. Høstfolkene er allerede begyndt at arbejde og få deres løn. De samler afgrøde ind til evigt liv. Den, som sår, skal glæde sig sammen med den, som høster. For her gælder det ordsprog. En sår og en anden høster. Jeg har sendt jer ud for at høste det, som I ikke har arbejdet med. Andre har slidt i det før jer, men I skal fuldføre det, som de begyndte. Kvinden gik rundt og fortalte alle og enhver om, hvordan Jesus havde vidst ting om hende, som en fremmed ikke kunne vide. Som resultat heraf var der mange samaritanere fra den by, som kom til tro på ham. Da samaritanerne kom ud til brønden, indbød de straks Jesus til at komme ind og overnatte i byen, og han blev hos dem i 2 dage. I løbet af den tid kom mange til tro ved at lytte til hans ord, og de sagde til kvinden, nu tror vi, fordi vi selv har hørt ham, og ikke kun på grund af det, du fortalte. Han er virkelig verdens frelser, den Messias, vi har ventet på. Da de 2 dage var gået, fortsatte Jesus sin rejse til Galilea, dog ikke til sin hjemby, for han havde jo selv sagt, at en profet ikke er anerkendt i sin egen by. Men de øvrige galilæere tog imod ham med åbne arme. Mange havde nemlig været i Jerusalem under påskefesten og havde set de under, han havde udført der. Jesus slog sig forløbig ned i Kana, hvor han havde gjort vand til vin. I byen Kapernaum, i nærheden, boede der en højtstående embedsmand, hvis søn lå alvorligt syg. Da han hørte, at Jesus var ankommet til Kana, tog han straks afsted, opsøgte Jesus og bad ham følge med til Kapernaum for at helbrede drengen, der lå for døden. I vil kun tro på mig, hvis I ser tegn og under, sagde Jesus. Herre, bønfaldt embedsmanden, du må komme, inden min lille dreng dør. Du kan roligt gå hjem, sagde Jesus. Din søn er helbredt. Manden troede Jesus og gik. Allerede på vejen hjem traf han nogle af sine tjenere, der var gået ham i møde, for at fortælle ham, at hans søn nu var rask. Han spurgte dem, hvornår drengen var begyndt at få det bedre. I går aftes ved 7-tiden forsvandt feberen pludselig, forklarede de. Der forstod han, at det var sket i det øjeblik, Jesus havde sagt, din søn er helbredt. Og han selv og hele hans familie kom til tro på Jesus. Det var det andet mirakuløse tegn, som Jesus udførte i Galilea, efter at han var vendt hjem fra turen til Judæa. Johannes evangeliet, kapitel 5. Senere tog Jesus igen til Jerusalem for at deltage i en af jødernes højtider. Inde i byen, i nærheden af forporten, var der en dam, som var omgivet af 5 søjlegange.
Den hed Betesda på hebraisk. Der lå der en mængde syge, blinde, lamme og forkrøblede mennesker. De lå og ventede på, at vandet skulle komme i bevægelse. En herrens engel kom nemlig nu og da ned og satte vandet i bevægelse, og den, som derefter først steg ned i det, blev helbredt, lige meget hvad han fejlede. En af dem, der lå ved dammen, havde været lam i 38 år. Da Jesus så ham og var klar over, at han havde været syg længe, spurgte han, vil du være rask? Den syge mand svarede, Mester, jeg har ingen til at hjælpe mig ned i dammen, når vandet kommer i bevægelse. Når jeg prøver at slæbe mig derhen, er der altid en anden, der kommer først. Jesus sagde til ham, rejs dig op, rul din sovemåtte sammen og gå på dine ben. Straks blev manden helbredt. Han rullede måtten sammen og begyndte at gå omkring. Men da det var sabbat den dag, irettesatte de jødiske ledere manden, der var blevet rask. Du må ikke bære din sovemåtte, det er jo sabbat. Jamen, den mand, der helbredte mig, sagde, at jeg skulle tage min måtte og gå. Hvem var det, der sagde det, spurgte de. Det vidste manden ikke, og Jesus var forsvundet i folkemængden. Senere fandt Jesus ham på tempelpladsen. Nu er du rask, sagde han. Lev ikke mere i synd, så du ikke bliver ramt af noget endnu værre. Så gik manden hen til de jødiske ledere og fortalte dem, at det var Jesus, der havde helbredt ham. Derfor anklagede de Jesus for at overtræde loven ved at arbejde på hviledagen. Men Jesus svarede, min far arbejder i dag, så det gør jeg også. Den udtalelse gjorde de jødiske ledere endnu mere opsatte på at slå ham ihjel, fordi han ikke blot overtrådte sabbatslovene, men også kaldte Gud for sin far og dermed gjorde sig til ét med Gud. Jesus fortsatte, det siger jeg jer. Sønnen kan intet gøre af sig selv. Han gør kun det, han ser sin far gøre. Hvad faderen gør, det gør sønnen også. For faderen elsker sønnen og viser ham alt, hvad han selv gør, og han vil vise ham endnu større under end den mands helbredelse. Og I vil komme til at undre jer. Ligesom faderen opvækker mennesker fra de døde og giver dem nyt liv, sådan giver også sønnen nyt liv til hvem han vil. Faderen vil ikke selv dømme nogen, men han har overgivet al domsafsigelse til sønnen, for at alle skal ære sønnen, ligesom de ærer faderen. Hvis de ikke ærer sønnen, som faderen har sendt, ærer de heller ikke faderen. Det siger jeg jer. De, der tager imod mit budskab og tror på Gud, som sendte mig, de har det evige liv og bliver ikke stillet for domstolen. De er allerede blevet overflyttet fra døden til livet. Det siger jeg jer. Den tid kommer, ja, den er her allerede, da de døde skal høre Guds søns røst og leve. Faderen bærer kilden til livet i sig, og han har givet mig den samme magt til at give liv. Faderen har også givet mig magt til at dømme, fordi jeg er menneskesønnen. I skal ikke undre jer over, at de døde engang skal høre Guds søns røst og stå op fra deres grave. De, der har gjort det gode, vil få det evige liv, mens de, der har gjort det onde, vil få deres dom. Jeg kan ikke gøre noget af mig selv, men jeg lytter til min far, og på det grundlag dømmer jeg. Derfor er min dom retfærdig. Det er jo ikke min egen vilje, jeg vil fremme, men hans vilje, som sendte mig. Hvis jeg anbefaler mig selv, er min anbefaling ikke gyldig. Men nu er der en anden, som har fortalt jer om mig, og det er Johannes. I har selv forhørt jer hos ham, og jeg kan forsikre jer for, at det, han har sagt om mig, er sandt. Jeg er ikke afhængig af menneskers vidneudsagn, men jeg har sagt det her i håb om, at I vil tro på, hvad jeg siger, og få del i det evige liv. Johannes var for en tid som lyset fra en lampe, og I var glade for at høre, hvad han havde at sige. Men jeg henviser til et vidnesbyrd, der er større end hans, nemlig de under, jeg har gjort. Det er min far, der giver mig magt til at udføre dem, og de viser, at faderen har sendt mig. Også faderen selv har vidnet om mig, men I har aldrig set eller hørt ham, og fordi I nægter at tro på den, han har sendt, har hans ord ikke slået rod i jer. Skriften fortæller også om mig. I studerer skriften, fordi I tror, at I finder det evige liv der. Og selvom skriften fortæller om mig, er I alligevel ikke villige til at komme til mig for at få livet. Jeg er ikke ude efter menneskers anerkendelse. Jeg ved, hvordan I er, og at I ikke har kærligheden til Gud i jer. Jeg er kommet, fordi min far har sendt mig, men I vil ikke høre efter, hvad jeg siger. Men folk, der ikke er sendt af ham, og som kun anbefaler sig selv, dem lytter I gerne til. I søger efter anerkendelse fra hinanden, men den anerkendelse, som kommer fra den eneste sande Gud, den er I ikke interesseret i. Hvordan skulle I da kunne tro på mig? I skal ikke tro, det er mig, der vil anklage over for faderen. Nej, det bliver Moses.
ham som I har sat jeres lid til. Hvis I virkelig troede Moses, ville jeg også tro på mig, for det er om mig, han har skrevet. Men hvis I ikke tror på hans skrifter, hvordan skulle I så kunne tro på mig? Johannes evangeliet, kapitel 6. Nogen tid efter sejlede Jesus og disciplene over til den østlige side af Galilæasøen, som også kaldes Tiberiasøen. En stor skare mennesker fulgte efter ham inde på bredden, fordi de havde set, hvordan han mirakuløst havde helbredt de syge. Da de var gået i land, gik de op på en skråning, og der satte Jesus sig ned og begyndte at undervise disciplene. Der var kun få dage til den jødiske påskehøjtid. Da han kiggede op, så han, at en stor skare mennesker var på vej hen imod ham. Senere på dagen sagde han til Filip, hvor kan vi købe brød, så alle de her mennesker kan få noget at spise? Det sagde han for at udfordre Filips tro, for han vidste godt selv, hvad han ville gøre. Filip svarede, selvom vi købte brød for 200 denar, ville der kun blive en lille smule til hver. En anden disciple, Andreas, Simon Peters bror, sagde, her er en dreng med 5 bygbrød og 2 fisk, men hvad er det til så mange mennesker? Sig til folk, at de skal sætte sig ned, sagde Jesus. Alle satte sig ned på den græsklædte skråning. Der var mere end 5.000 mænd, foruden kvinder og børn. Så tog Jesus brødene, takkede Gud og delte ud af dem. Det samme gjorde han med fiskene, og alle spiste sig mætte. Så sagde han til disciplene, samle nu de stykker sammen, som er til års, så der ikke går noget til spilde. Det gjorde de, og det viste sig, at der var så meget brød til års fra de oprindelige 5 bygbrød, at 12 kurve blev fyldt op. Da det gik op for folk, hvilket under der var sket, udbrød de, han må være den profet, som Gud har lovet at sende til os. Jesus var klar over, at de var opsat på at føre ham bort med magt og gøre ham til konge. Derfor trak han sig tilbage og gik længere op ad bjerget for at være alene. Hen imod aften gik disciplene ned til søen. Da Jesus endnu ikke var kommet ved mørkets frembrud, gik de ombord i båden og satte kurs mod Kapernaum. Inden længe begyndte det at blæse op, så de måtte kæmpe mod vinden og bølgerne. Da de havde roet cirka 5 kilometer, fik de pludselig øje på Jesus, der kom gående på vandet hen mod båden, og de blev skrækslagne. Det er mig, råbte Jesus. I skal ikke være bange. Så tog de ham op i båden, og straks efter gik de i land ved deres bestemmelsessted. Næste morgen var der stadig mange mennesker samlet på den østlige side af søen. De havde lagt mærke til, at der kun havde været 1 båd, og at Jesus ikke var med ombord, da disciplene sejlede ud. I mellemtiden var der kommet en del småbåde fra Tiberias, og de havde lagt til i nærheden af det sted, hvor bespisningsunderet var foregået. Da folk nu opdagede, at hverken Jesus eller hans disciple var der, gik de ombord i bådene og sejlede over til Kapernaum for at lede efter ham der. Da de havde fundet ham, spurgte de, Mester, hvordan er du kommet herover? Jesus svarede, det siger jeg jer. I søger mig, fordi I kunne spise jer mætte, ikke fordi I forstod betydningen af det under jeg udførte. Arbejd ikke for den mad, som forgår, men for den mad, som varer ved og giver evigt liv. Det liv, som faderen, Gud selv, har givet menneskesønnen fuldmagt til at give jer. Jamen, hvordan kan vi arbejde for Gud, spurgte de. Jesus svarede, at arbejde for Gud vil sige at tro på den, han har sendt. Så spurgte de, hvilke tegn vil du give os, så vi kan tro dig? Vores forfædre, der vandrede i ørkenen, fik jo sendt manna fra himlen, sådan som der står skrevet. Han gav dem brød fra himlen at spise. Jesus svarede, det siger jeg jer. Det var ikke Moses, der gav dem brød. Det var min far, og han tilbyder jer nu det virkelige brød fra himlen. Guds brød er den, som kommer ned fra himlen, den, som giver liv til mennesker. Så giv os det brød hver dag, sagde de alle sammen. Jesus svarede, jeg er det brød, der giver liv. Ingen af dem, der kommer til mig, vil nogensinde sulte, og den, der tror på mig, vil aldrig mere tørste. Men, som jeg har sagt jer før, I tror det ikke, selvom I har set mig. Dog er der nogen, som vil komme til mig, nemlig alle dem, som faderen giver mig, og dem vil jeg aldrig vise bort. Jeg er jo kommet fra himlen, ikke for at gøre det, jeg selv vil, men for at gøre det, min far vil. Og det er hans vilje, at jeg ikke skal miste en eneste af alle dem, han har givet mig. Min far vil nemlig, at alle, der ser sønnen og tror på ham, skal have evigt liv, og at jeg skal oprejse dem fra de døde på den sidste dag. De jødiske ledere kunne ikke acceptere, at Jesus havde sagt, at han var kommet ned fra himlen. De stak hovederne sammen og hviskede til hinanden. Det er jo Jesus, ham der er søn af Josef. Vi ved, hvem hans far og mor er.
Hvad er det for noget snak, at han skulle være kommet ned fra himlen? Men Jesus svarede, lad være med at stå der og skumle. Ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen, som sendte mig, drager dem til mig, og på den sidste dag vil jeg opvække dem fra de døde. Der står skrevet hos profeterne, de vil alle blive undervist af Gud. Alle, som har lyttet til faderen og erkendt sandheden, vil komme til mig. Det betyder ikke, at der er nogen, som har set faderen, undtagen mig, som er kommet fra Gud. Jeg har set faderen. Det siger jeg jer. Den, der tror, har allerede fået det evige liv. Jeg er det brød, der giver liv. Det gav ikke jeres forfædre livet at spise det brød, der kom ned fra himlen under ørkenvandringen. Det brød, jeg taler om, er kommet ned fra himlen, for at alle kan få mulighed for at spise det. Og gør de det, skal de ikke dø. Jeg er det livgivende brød, der er kommet ned fra himlen. Alle, som spiser af det brød, skal leve i al evighed. Det brød er mit eget legeme, som jeg vil give til mennesker, for at de kan opnå det evige liv. Det udløste en heftig diskussion blandt de jødiske ledere. Hvad mener han, sagde de. Hvordan kan han give os sit legeme at spise? Så sagde Jesus til dem, det siger jeg jer. Hvis ikke I spiser menneskesøndens legeme og drikker hans blod, har I ikke evigt liv i jer. Men de, der spiser mit legeme og drikker mit blod, har evigt liv, og jeg vil opvække dem på den sidste dag. Mit legeme er den sande mad, og mit blod er den sande drik. De, der spiser mit legeme og drikker mit blod, vil opleve et varigt fællesskab med mig. Jeg lever i kraft af Gud, som har sendt mig. Ham, som er kilden til alt liv. På samme måde skal de, der spiser mig, leve i kraft af mig. Jeres forfædre spiste manna, som kom ned fra himlen, men det gav dem ikke evigt liv. Anderledes er det med dem, der spiser af det brød, som nu er kommet ned fra himlen. De skal leve til evig tid. Alt det her sagde Jesus, mens han underviste i synagogen i Kapernaum. Selv mange af Jesu tilhængere begyndte at stikke hovederne sammen og sige til hinanden, nu er han gået for vidt. At sige sådan noget er helt uacceptabelt. Jesus var klar over, hvad det var, de mumlede om. Er de ord, jeg har talt, nok til, at de falder fra? Spurgte han. Hvad vil I da sige til at se menneskesønnen stige op til himlen, hvor han kom fra? Det er kun Guds ånd, der kan give åndeligt liv. Det liv kan man ikke få på menneskelig vis. Men de ord, jeg har talt til jer, giver liv. Fordi de kommer fra Guds ånd. Men nogen af jer tror ikke på mig. Jesus vidste nemlig fra begyndelsen, hvem der ikke troede på ham, og at en af hans disciple ville forråde ham. Han tilføjede, det var det, jeg mente, da jeg sagde, at ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen drager dem til mig. Derefter var der mange af Jesu tilhængere, der trak sig tilbage og ikke længere ville have noget med ham at gøre. Så vendte Jesus sig til de 12 og spurgte, går I også jeres vej? Simon Peter svarede, Herre, hvor skulle vi gå hen? Du taler de ord, som giver evigt liv, og vi er kommet til tro på og har erkendt, at du er Messias, Guds søn. Da sagde Jesus, jeg har selv udvalgt jer 12, og alligevel er en af jer en djævel. Dermed hentydede han til Judas Iskariot, som senere forrådte ham, skønt han var en af de 12. Johannes evangeliet, kapitel 7. Derefter vandrede Jesus omkring i Galilea. Han holdt sig borte fra Judæa, fordi de jødiske ledere der var ude på at slå ham ihjel. Men løvhyttefesten, en af de årlige jødiske højtider, nærmede sig, og Jesu brødre opfordrede ham til ikke kun at vandre rundt i Galilea, men at tage ned til Judæa. Tag med ned og gør nogle flere mirakler, så også dine tilhængere der kan se dem, sagde de. Du bliver aldrig berømt, så længe du gemmer dig i den her afkrog af verden. Hvis du ønsker at blive kendt, må du profilere dig selv noget mere. Ikke engang hans egne brødre troede på ham. Jesus svarede, for mig er tiden endnu ikke kommet, men I kan gøre, hvad I vil, hvornår I vil. Denne verdens mennesker har ingen grund til at hade jer, men de hader mig, fordi jeg konfronterer dem med deres synd og ondskab. I kan godt rejse op til festen, men jeg går ikke med jer, for min tid er endnu ikke kommet. Så tog de afsted, mens Jesus blev i Galilea. Noget senere tog Jesus også afsted, men i al hemmelighed. Under festen søgte de jødiske ledere efter ham. Hvor bliver han af? Spurgte de hinanden. Han var byens store samtaleemne. Han er et godt menneske, hviskede nogen. Nej, han vildleder folk, var der andre, der mente. Ingen turde tale højt om ham af frygt for de jødiske ledere. Midt under den ugelange fest kom Jesus ind på tempelpladsen og underviste de mange mennesker, der flokkedes om ham. De jødiske ledere var der også. Hvordan kan han kende skrifterne så godt? Spurgte de undrende hinanden. Han er jo ikke skriftlært.
Min undervisning kommer ikke fra mine egne tanker, men fra ham, som sendte mig, var Jesus svar. Enhver, der er villig til at gøre Guds vilje, vil finde ud af, om det, jeg siger, kommer fra Gud, eller det er bare mine egne tanker. Den, der fremfører sine egne tanker, ønsker selv at blive æret, men jeg ønsker at ære ham, som sendte mig. Derfor siger jeg sandheden, uden nogen form for selviskhed. Jesus fortsatte med at tale til de jødiske ledere. Har Moses ikke givet jer Toraens lovbud? Men ingen af jer overholder dem. Hvorfor vil I slå mig ihjel? Du er ikke rigtig klog, protesterede de omkringstående. Hvem vil slå dig ihjel? Jesus ignorerede dem og fortsatte, henvendt til de jødiske ledere. I undrer jer alle over, at jeg udførte et enkelt mirakel på en sabbat. Men hvad gør I selv? Overtræder I ikke den samme lov ved at omskære jeres sønner på sabbaten? I forklarer jeres overtrædelse med, at Moses har forordnet, at omskærelsen skal finde sted nøjagtigt 7 dage efter fødslen. Ja, egentlig kommer den forordning ikke fra Moses, men den stammer helt tilbage fra patriarkerne. Hvis det altså er tilladt at foretage omskærelse på et menneskes krop på en sabbat, for at Toraens bud ikke skal blive overtrådt. Hvorfor hisser jeg så op over, at jeg på en sabbat gør et menneske rask? Hold op med at dømme så overfladisk. Døm retfærdigt. Jerusalems indbyggere var i vildrede. Er det ikke ham, de vil slå ihjel? Hvordan kan han så stå her og tale på et offentligt sted, uden at de siger et ord til ham? Mon vores ledere har accepteret, at han er Messias? Det kan han ikke være, for alle ved jo, hvilken by han kommer fra. Men når Messias viser sig, vil ingen vide, hvor han kommer fra. Nå, så I kender mig og ved, hvor jeg kommer fra, råbte Jesus til dem. Jeg kan fortælle jer, at det er den sande Gud, som har sendt mig. Ham kender I ikke, men jeg kender ham, fordi jeg var hos ham. Og det er ham, der har sendt mig til jer. Efter den udtalelse var de jødiske ledere parate til at arrestere ham med det samme. Men ingen lagde hånd på ham, for den af Gud fastsatte tid var endnu ikke kommet. Dog var der mange i folkeskaren, der var parate til at tro på ham, og de gik rundt og sagde til hinanden, når Messias kommer, mon han så vil gøre flere under, end den mand her har gjort. Da farisæerne hørte, hvad der blev hvisket i krogene, fik det ypperste præsterne med på at sende tempelvagten hen for at arrestere ham. Da sagde Jesus, endnu en kort tid skal jeg være hos jer. Derefter vender jeg tilbage til ham, der udsendte mig. I vil lede efter mig, men I vil ikke kunne finde mig, for I kan ikke komme derhen, hvor jeg er. De jødiske ledere spurgte undrende hinanden, hvad mener han? Hvor mon han vil tage hen, så vi ikke skulle kunne finde ham? Mon han vil rejse til udlandet og prædike for de græsktalende eksiljøder? På den sidste og største højtidsdag under løvhyttefesten trådte Jesus frem og råbte, de, der tørster, kan komme til mig for at få noget at drikke. Skriften siger, at vand skal strømme frem over det tørre land. Sådan bliver det for dem, der kommer til tro på mig. Fra deres indre skal det livgivende vand strømme frem. Med det livgivende vand mente Jesus Helligåndens kraft, som de, der var kommet til tro på ham, senere skulle få. Ånden var endnu ikke kommet, fordi Jesus endnu ikke var vendt tilbage til den himmelske herlighed. Da folket hørte ham råbe disse ord, udbrød nogen, den mand må være den store profet, vi har ventet på. Andre sagde, han er Messias. Er der andre? Umuligt. Messias kommer ikke fra Galilea. Siger skriften ikke, at han skal nedstramme fra David, og at han skal komme fra Betlehem, hvor David blev født? Der var således delte meninger om, hvem Jesus var. Nogen forlangte ham arresteret, men det skete ikke. Tempelvagtmandskabet, der var blevet sendt hen for at arrestere Jesus, vendte tilbage til ypperstepræsterne og farisæerne med uforrettet sag. Hvorfor pågreb I ham ikke, spurgte man dem. Aldrig har noget menneske talt, som han gør, svarede de. I er altså også blevet vildledt, råbte farisæerne. Er der måske en eneste af farisæerne eller de andre jødiske ledere, der tror på, at han er Messias? Men den uvidende håb, som ikke kender Toraen, de er under Guds dom. Her brød Nikodemus ind. Det var ham, der havde opsøgt Jesus, og han var selv farisæer. Det er slet ikke lovligt at dømme en mand, medmindre man først foretager en nærmere undersøgelse af, hvad han har gjort, og han har fået lov til at forsvare sig. Du er måske også fra Galilea, hånede de. Slå op i skriften og se efter. Der står ingen steder om en profet, der skal komme fra Galilea. Johannes evangeliet, kapitel 8. Derefter gik de hver til sit, men Jesus gik ud til Olivenbjerget. Tidligt næste morgen vendte han tilbage til templet. Snart var en mængde mennesker samlet, og han satte sig ned for at undervise dem.
En gruppe skriftlærde og farisæer kom nu med en kvinde, der var grebet på fersk gerning i utroskab. De stillede hende foran Jesus og sagde, Mester, kvinden her er grebet på fersk gerning i ægteskabsbrud. Toraen siger, at sådanne kvinder skal stenes ihjel. Hvad siger du? De var ude på at få ham til at sige noget, som de bagefter kunne bruge imod ham. Men Jesus bøjede sig forover, som han sad der, og skrev med fingeren i støvet. Da de blev ved med at presse på med deres spørgsmål, rettede han sig op og sagde, Den af jer, som er uden synd, skal være den første til at kaste en sten. Så bøjede han sig igen forover og fortsatte med at skrive på jorden. Da de, der var kommet med kvinden, fik den besked, luskede de bort, den ene efter den anden, de ældste først. Til sidst var Jesus alene tilbage med kvinden midt i folkemængden. Der rettede han sig op og så sig omkring. Hvor blev de af? Spurgte han kvinden. Var der ingen, der fordømte dig? Nej, herre, svarede hun. Det gør jeg heller ikke, sagde Jesus. Gå du blot, men synd fra nu af ikke mere. Jesus fortsatte med at tale til folkeskaren. Jeg er verdens lys. Den, der følger mig, kommer ikke til at vandre i mørket, men får livets lys. Farisæerne protesterede. Nu taler du igen om dig selv. Den slags vidneudsagn er ikke gyldige. Jesus svarede. Selvom jeg taler om mig selv, er det dog et gyldigt og sandt vidnesbyrd, for jeg ved, hvorfra jeg er kommet, og jeg ved, hvor jeg går hen. Men det ved I ikke. I dømmer mig ud fra jeres menneskelige forudsætninger, men jeg dømmer ingen. Og hvis jeg endelig afsiger en dom, så er min dom gyldig, for jeg er ikke alene om den. Min far, som sendte mig, står bag mig. Og står der ikke skrevet i den lov, I kender så godt, at når 2 vidner siger det samme, så er sagen afgjort. Jeg vidner altså om mig selv, og det andet vidne er min far, som har sendt mig. Hvor er din far derhenne? Spurgte de. I kender hverken mig eller min far, svarede Jesus. Hvis I var klar over, hvem jeg er, ville I også være klar over, hvem min far er. Jesus sagde disse ord, mens han sad og underviste ved den store indsamlingsbøsse i templet. Han blev imidlertid ikke arresteret, for ifølge Guds plan var tiden endnu ikke inde til det. Jesus fortsatte. Jeg går bort, og I vil lede efter mig, men I skal dø i jeres synder. Hvor jeg går hen, kan I ikke komme. De jødiske ledere udbrød. Mon han vil begå selvmord, siden han siger, at vi ikke kan komme til det sted, hvor han går hen? Jeg kommer ovenfra, svarede Jesus. I tilhører denne verden, men det gør jeg ikke. Derfor sagde jeg, at I kommer til at dø i jeres synder. For kun hvis I tror på, at jeg er den, jeg er, kan I undgå at dø i jeres synder. Jamen, hvem er du der? Spurgte de. Har I slet ikke hørt, hvad jeg har sagt, udbrød Jesus. Der er meget, jeg kunne sige om jer og dømme jer for, men lad mig nøjes med at sige, at han, som sendte mig, altid taler sandt. Og det budskab, jeg har fra ham, er det, jeg giver videre til menneskene. De fattede ikke, at han talte til dem om sin himmelske far. Da sagde Jesus, når I har fået menneskesønnen løftet op, vil I forstå, at jeg er den, jeg er. Jeg gør intet af egen vilje. Men jeg siger det, min far har sagt, jeg skal sige. Han, som har sendt mig, står bag mig. Han har ikke forladt mig, for jeg gør altid det, der er hans vilje. Mens Jesus talte, kom mange i folkeskaren til tro på ham, og til dem sagde han, hvis I holder fast ved mine ord, er I virkelig mine disciple. I vil lære sandheden at kende, og sandheden skal sætte jer fri. Sætte os fri, afbrød de jødiske ledere ham. Hvad mener du med det? Vi har aldrig været slaver af nogen. Vi er jo børn af Abraham. Jesus svarede, det siger jeg jer. Enhver, som lever i synd, er slave af synden. Slaver har ingen frihed og ingen rettigheder. De kan når som helst blive sendt bort. Synden derimod hører til i familien, og det bliver han ved med at gøre. Hvis synden får sat jer fri, bliver I virkelig frie. Jeg ved, at I er børn af Abraham, men alligevel er I ude på at slå mig ihjel, for I har ikke plads til mit ord i jeres hjerter. Jeg taler om det, jeg har set hos min far, men I handler efter det, jeg har hørt fra jeres far. Vores far, det er Abraham, sagde de. Hvis I virkelig var Abrahams børn, ville I gøre, som han gjorde, fortsatte Jesus. Men nu prøver I at slå mig ihjel, jeg som har sagt jer sandheden, den sandhed, jeg har fået fra Gud. Det ville Abraham aldrig have gjort. Nej, I adlyder jeres virkelige far, når I bærer jer sådan ad. Vi er ikke uægte børn, råbte de. Vi har kun én far, og det er Gud. Hvis Gud havde været jeres far, så ville I have elsket mig, for det er Gud, der har sendt mig. Hvorfor forstår I ikke, hvad jeg siger?
fordi I er ude af stand til at høre efter. Jeres far er djævlen, og I er villige til at gøre alt det onde, som han gerne vil have til at gøre. Han har altid været ude på at ødelægge mennesker. Han har sat sig op imod sandheden, og der findes ikke noget sandt i ham. Det er helt naturligt for ham at lyve, for han er ophavsmand til alle former for løgn og bedrag. Mig tror jeg ikke på, fordi jeg siger sandheden. Hvem af jer kan påvise, at jeg skulle have gjort noget forkert? Når nu det, jeg siger, er sandt, hvorfor tror I så ikke på mig? Den, der tilhører Gud, lytter til hans ord, men I lytter ikke til Guds ord, fordi I ikke er hans børn. Din samaritaner, snærede de. Har vi ikke hele tiden sagt, du er besat af en ond ånd? Jeg er ikke besat af nogen ond ånd, svarede Jesus. Jeg ærer min far, men I vanærer mig. Jeg søger ikke min egen ære. Det er der en anden, der gør, og han skal dømme jer. Det siger jeg jer. Den, der adlyder mit ord, skal aldrig dø. Nu ved vi, at du er besat af en ond ånd, sagde de jødiske ledere triumferende. Abraham er død, profeterne er døde, og nu kommer du og siger, at hvis man bare adlyder dig, skal man aldrig dø. Du påstår vel ikke, at du er større end vores far Abraham, der dog ligger i sin grav, eller større end profeterne, som måtte dø. Hvem tror du egentlig, du er? Jesus svarede, hvis jeg lovpriste mig selv, ville det ikke være noget værd. Nu er det imidlertid min far, der giver mig ære, ham som I kalder jeres Gud, selvom I slet ikke kender ham. Men jeg kender ham, og hvis jeg sagde, at jeg ikke kendte ham, ville jeg være lige så stor en løgner, som I er. Ikke alene kender jeg ham, men jeg adlyder hans ord. Jeres stamfar Abraham så med glæde frem til den dag, jeg skulle komme. Han fik lov at se mig, og han frydede sig over det. Du er ikke engang 50 år, og så påstår du at have set Abraham, protesterede de. Jesus svarede, det siger jeg jer. Jeg har levet fra længe før Abraham blev født. Det blev dem for meget, og de begyndte at samle sten op for at slå ham ihjel. Men Jesus forsvandt i mængden og gik bort fra tempelområdet. Johannes evangeliet, kapitel 9. Da Jesus og disciplene senere gik omkring i byen, traf de en mand, som havde været blind fra fødslen. Mester, hvorfor er den mand født blind? Spurgte disciplene. Er det på grund af hans egne synder eller hans forældres? Ingen af delene, svarede Jesus. Men det, der er sket med ham, vil føre til, at Guds kraft bliver synliggjort. Så længe det endnu er dag, må jeg gøre de gerninger, som Gud har lagt til rette for mig. Der kommer en nat, hvor ingen kan arbejde. Mens jeg er i verden, er jeg verdens lys. Derefter spyttede Jesus på jorden, lavede mudder af spyttet, smurte det på den blinde mands øjne og sagde til ham, gå hen og vask dig i den dam, der kaldes Siloa. Siloa betyder udsendt. Manden gik så hen og vaskede sig, og da han kom tilbage, kunne han se. Hans naboer og andre, der kendte ham som den blinde tigger, sagde, er det ikke ham, der sad og tiggede? Jo, det må være ham, mente nogen. Andre sagde, nej, det må være en, der ligner ham. Det er mig, sagde manden. Hvordan er du kommet til at se? Spurgte folk. En mand ved navn Jesus lavede noget mudder og smurte det på mine øjne, svarede han. Og så sagde han, at jeg skulle gå hen og vaske det af i Siloa-dammen. Da jeg havde gjort det, kunne jeg se. Hvor er den mand henne nu? Spurgte folk. Det ved jeg ikke, svarede han. Så tog de manden, som havde været blind, med hen til farisæerne. Da helbredelsen var foregået på en sabbat, forhørte farisæerne ham om, hvordan han var kommet til at se. Han forklarede, hvordan Jesus havde smurt mudder på hans øjne og bedt ham vaske det af. Da han havde gjort det, kunne han se. Den mand er ikke sendt af Gud, sagde nogle af farisæerne. Han overholder jo ikke sabbaten. Men andre sagde, hvordan skulle en synder kunne gøre sådan et mirakel? De var meget uenige om, hvad de skulle mene om Jesus. Derfor spurgte de manden, der havde været blind, hvad mener du om ham? Det er jo dig, han har helbredt. Han er en profet, var svaret. De jødiske ledere nægtede nu at tro på, at manden havde været blind. Derfor blev hans forældre tilkaldt og krydsforhørt. Er den mand her jeres søn, som I påstår er født blind? Hvordan kan det så være, at han kan se nu? Ja, det er vores søn, og det er rigtigt, at han er født blind. Men hvordan det er gået til, at han nu kan se, eller hvem der er årsag til det, det kan vi ikke sige noget om. Spørg ham selv. Han er gammel nok til selv at svare. De svarede på den måde, fordi de var bange for de jødiske ledere, som havde vedtaget, at hvis nogen sagde, at Jesus var Messias, skulle de udelukkes fra synagogen. For anden gang tilkaldte farisæerne manden, der havde været blind, og sagde til ham, gik ud af æren. Vi ved jo, at han, der helbredte dig, er et syndigt menneske. Om han er en synder, det ved jeg ikke, svarede manden, men én ting ved jeg.
Før var jeg blind, og nu kan jeg se. Jamen, hvordan gjorde han det? Spurgte de. Hvordan fik han dig til at se? Det har jeg jo lige fortalt jer, udbrød manden. I hørte måske ikke efter. Hvorfor vil I ellers høre det igen? I vil da ikke være hans disciple, vel? Så skældte de ham ud. Du kan selv være hans disciple. Vi er disciple af Moses. Vi ved, at Gud talte til Moses, men vi ved ikke, hvem den her mand er. Det var da mærkeligt, svarede manden. Han helbreder en blind, og I aner ikke, hvem han er. Mon Gud ville bønhøre ham, hvis han var et syndigt menneske? Nej, Gud bønhører dem, der viser ham ære og gør hans vilje. Har man nogensinde før hørt, at en blindfødt er blevet helbredt, så han kunne se? Hvis den mand ikke kom fra Gud, kunne han ikke have gjort det. Vil du nu til at belære os? Råbte de. Du som har været en synder hele dit liv. Så jog de ham ud. Da Jesus hørte, hvordan manden var blevet smidt ud, opsøgte han ham og spurgte, tror du på menneskesønnen? Mester, sig mig, hvem han er, så jeg kan tro på ham, svarede manden. Du har allerede set ham, sagde Jesus. For det er mig, der er menneskesønnen. Herre, jeg tror, svarede han og faldt på knæ foran Jesus. Da sagde Jesus, denne verden vil blive dømt, nu da jeg er kommet. De blinde bliver seende, men de seende bliver blinde. Da nogle af de farisæere, som fulgte med Jesus, hørte det, sagde de, vil du måske påstå, at vi også er blinde? Jesus svarede, havde I været blinde, ville I have været uden skyld, men så længe I påstår, at I kan se, er I skyldige. Johannes evangeliet, kapitel 10. Jesus fortsatte med at tale til farisæerne. Det siger jeg jer. Enhver, som ikke går ind ad døren til forfolden, men sniger sig ind på anden måde, er en tyv eller røver. Fårenes rigtige hyrde kommer altid hen til døren, og det er ham, dørvogteren lukker op for. Fårene kender hans stemme. Han kalder sine får ved navn og fører dem ud på græs. Når han har lukket alle sine får ud, går han foran dem, og fårene følger ham, fordi de kender hans stemme, men de vil ikke følge efter en fremmed. Tværtimod, de vil flygte fra ham, fordi de ikke kender hans stemme. Jesus brugte det billede på farisæerne, men de forstod ikke, hvad han mente. Derfor prøvede han at forklare det nærmere. Det siger jeg jer. Jeg er døren til fårefolden. Fårene har ikke lyttet til de hyrder, som er kommet før mig, for de er tyve og røvere. Jeg er døren. De, der kommer ind i folden gennem mig, skal få det evige liv. De vil gå ud for at finde føde, og de vil komme hjem igen. Tyven kommer kun for at stjæle, slagte og ødelægge, men jeg er kommet for, at de skal have liv. Jeg er overflod af liv. Jesus fortsatte, jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde våger sit liv for at redde fårene. Men en, som er ansat til at vogte får, og altså ikke er fårenes ejer, han er ligeglad med, hvordan det går med fårene, for han tænker kun på at hytte sit eget skind. Når han ser ulven nærme sig, lader han fårene i stikken og flygter. Så går ulven til angreb og spreder fårene for alle vinde. Jeg er den gode hyrde. Jeg kender mine får, og de kender mig, ligesom faderen kender mig, og jeg kender ham, og jeg vil ofre mit liv for at redde fårene. Jeg har andre får, som ikke hører til i denne fold. Dem skal jeg også være hyrde for, og de vil adlyde mig. Alle fårene skal samles, så der bliver en hjort og en hyrde. Faderen elsker mig, fordi jeg adlyder den befaling, han har givet mig, at jeg skal ofre mit liv og siden få det igen. Ingen kan tage mit liv, men jeg ofrer det af egen fri vilje. Jeg har autoritet til at ofre mit liv, og jeg har autoritet til at tage det tilbage. Disse ord førte igen til uenighed blandt de jødiske ledere. Mange sagde, han er besat, han er gal, hvorfor hører I på ham? Andre sagde, sådan taler en besat ikke, kan onde ånder give blinde deres syn igen. Det blev vinter, og Jesus var igen på besøg i Jerusalem, denne gang under Hanukka-festen. Han gik omkring i den del af templet, som kaldes Salomons søjlegang. De jødiske ledere omringede ham og spurgte, hvor længe vil du holde os hen i uvished? Er du Messias, så sig det lige ud. Jesus svarede, det har jeg allerede gjort, men I vil ikke tro mig. De under, jeg gør i min fars navn, er bevis nok, men I tror mig ikke, fordi I ikke hører til blandt mine får. Mine får adlyder min stemme. Jeg kender dem, og de følger mig. Jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig gå fortabt. Ingen kan rive dem ud af min hånd. Min far, som har givet mig dem, har større magt end nogen anden, og ingen kan rive dem ud af min fars hånd. Jeg og faderen, vi er ét. Da begyndte de igen at samle sten op for at slå ham ihjel.
Men han sagde, jeg har udført mange gode gerninger, som min far har bedt mig om at gøre. Hvilken af dem er det, I vil stene mig for? Du skal ikke stenes for nogen god gerning, svarede de, men du skal dø, fordi du håner Gud. Du er kun et menneske, men du gør dig til et med Gud. Står der ikke i skriften? Jeg har kaldt jer guder, spurgte Jesus. Hvis altså skriften, som ikke kan annulleres, kalder de mennesker guder, som Gud havde indsat til at gøre hans vilje, hvordan kan I så anklage mig, som faderen har indsat og sendt til verden, og sige, at jeg håner Gud, fordi jeg siger, at jeg er Guds søn? Hvis det ikke var min fars gerninger, jeg gjorde, så skulle I ikke tro mig. Men når jeg nu gør hans gerninger, så tro i det mindste for gerningernes skyld, så I må kunne forstå og komme til den erkendelse, at faderen er i mig, og jeg er i ham. De forsøgte derefter at fange ham, men han slap fra dem. Jesus tog nu igen over til området øst for Jordanfloden, til det sted, hvor Johannes tidligere havde døbt. Der opholdt han sig et godt stykke tid, og mange mennesker flokkedes om ham. De sagde til hinanden, Johannes udførte ganske vist ingen under, men alt hvad han sagde om denne mand var sandt, og mange af dem kom til tro på Jesus. Johannes evangeliet, kapitel 11. Der var en mand ved navn Lazarus, som boede i landsbyen Betania sammen med sine søstre, Maria og Martha. Det var den Maria, der er kendt for at have hældt kostbar olie ud over Jesu fødder og tørret det med sit hår. Nu skete der det, at Lazarus blev alvorligt syg. De to søstre sendte derfor bud til Jesus om, at hans gode ven Lazarus var meget syg. Da Jesus hørte det, sagde han, den sygdom ender ikke med døden, men Gud vil blive æret igennem det, der skal ske, og Guds søn vil også blive æret derved. Jesus holdt meget af Martha, Maria og Lazarus. Efter at have fået beskeden, blev han endnu 2 dage der, hvor han var. Men så sagde han til disciplene, kom, lad os gå tilbage til Judæa. Disciplene protesterede, mester, for kort tid siden forsøgte de jødiske ledere at slå dig ihjel. Vil du nu derhen igen? Men Jesus sagde, har dagen ikke 12 timer, hvor vi må gøre Guds gerninger? De, der vandrer i lyset, falder ikke, for de ser verdens lys. Men de, der vandrer i mørke, falder, for de har ikke lyset i sig. Så tilføjede han, vores ven Lazarus sover, men jeg vil gå hen og vække ham op. Hvis han sover, kommer han så nok, sagde disciplene. De troede nemlig, at Jesus havde talt om almindelig søvn. Men han havde talt om Lazarus død. Så sagde han rent ud, Lazarus er død. Og for jeres skyld er jeg glad for, at jeg ikke var der, for hans død vil hjælpe jer til at tro. Men lad os nu komme afsted. Thomas, der også blev kaldt tvillingen, sagde til de andre disciple, lad os bare gå med Jesus, så dør vi i det mindste sammen. Da Jesus nåede frem til Betania, fik han at vide, at Lazarus var blevet begravet 3 dage forinden. Betania lå knap 3 kilometer fra Jerusalem, og mange venner fra hovedstaden var kommet for at trøste Martha og Maria i sorgen over deres bror. Da nu Martha hørte, at Jesus var på vej, gik hun ham i møde. Maria derimod blev hjemme. Da Martha nåede hen til ham, sagde hun, Herre, hvis du havde været her, så var min bror ikke død. Men selv nu ved jeg, at hvad du end beder Gud om, det vil han gøre for dig. Din bror skal vende tilbage til livet, sagde Jesus. Jeg ved, at han skal vende tilbage til livet på opstandelsens morgen, svarede Martha. Jesus fortsatte, jeg er opstandelsen og livet. De, der tror på mig, skal leve, selvom de dør. Og de, der lever i troen på mig, skal aldrig i evighed dø. Tror du på det, Martha? Ja, herre, sagde hun. Jeg tror, at du er Messias, Guds søn, som vi så længe har ventet skulle komme. Derefter løb Martha hjem til Maria og hviskede til hende, mesteren er kommet, og han vil gerne tale med dig. Maria rejste sig med det samme og gik ud for at møde ham. Jesus var endnu ikke kommet ind til landsbyen, men var stadig på det sted, hvor Martha havde mødt ham. Da de, der var i huset for at trøste Maria, lagde mærke til, at hun pludselig rejste sig og gik, troede de, hun ville ud til Lazarus' grav for at græde. Derfor fulgte de efter hende. Maria kom nu ud til det sted, hvor Jesus var, og hun faldt ned fra hans fødder og udbrød, Herre, hvis du havde været her, var min bror ikke død. Da Jesus så hende græde og hørte de andres gråd, blev han heftigt oprørt i sin ånd og spurgte, hvor har I lagt ham? Herre, kom og se, lød svaret. Jesus brast i gråd. Se, hvor meget han holdt af Lazarus, var der nogen, der sagde. Men andre sagde, når han kunne helbrede en blind, kunne han så ikke også have forhindret denne mands død? Da blev Jesus igen oprørt i sit indre, og han gik hen mod gravstedet, som var en klippehule med en stor sten rullet for indgangen. Tag stenen bort, beordrede han. Herre, sagde Martha, det lugter ikke godt, for det er nu den 4. dag, han ligger der. Jesus svarede, har jeg ikke sagt til dig,
at hvis du tror, vil du få Guds forunderlige magt at se. Så fjernede de stenen fra indgangen. Jesus så op mod himlen og sagde, jeg takker dig, far, fordi du har bønhørt mig. Jeg ved godt, at du altid hører mig. Men jeg siger det for de menneskers skyld, der står her omkring mig, for at de kan komme til tro på, at det er dig, som har sendt mig. Så råbte han med høj røst, Lazarus, kom herud! Den døde kom ud, med hænder og fødder viklet ind i ligklæder og med et tørklæde om ansigtet. Hjælp ham af med de ligklæder, sagde Jesus. Mange af dem, der var kommet for at trøste Maria og havde set, hvad Jesus gjorde, kom nu til tro på ham. Men nogle af dem skyndte sig hen til farisæerne for at fortælle, hvad der var sket. Straks sammenkaldte ypperstepræsterne og farisæerne det jødiske råd for at drøfte situationen. Hvad skal vi gøre? Spurgte de hinanden. Den mand har udført mange mirakler. Hvis vi lader ham fortsætte på den måde, ender det med, at hele folket slutter sig til ham, og så kommer de romerske herrer og overtager vores land og udsletter os som folk. En af dem, Kajfas, der var ypperstepræst i det år, sagde, forstår I ingenting? Kan I ikke se, at det er bedre for jer, at en mand lader livet for at redde folket, end at en hel nation går til grunde? Det sagde Kajfas ikke af sig selv, men han var jo ypperstepræst det år, og det han sagde var faktisk en profeti om, at Jesus skulle dø for hele folket. Ja, han skulle ikke bare dø for Israels folk, men han skulle samle Guds børn til ét folk, også dem, der bor rundt omkring i andre lande. Fra den dag begyndte de jødiske ledere at planlægge, hvordan de kunne få Jesus slået ihjel. Af den grund gik Jesus ikke mere åbenlyst omkring, men holdt sig fra Jerusalem og opholdt sig i udkanten af ørkenen. Da han kom til landsbyen Efraim, blev han der en tid sammen med sine disciple. Den jødiske påske var nært forestående, og mange mennesker fra hele landet kom ind til Jerusalem flere dage forinden for at gennemgå renselsesceremonien. Folk ledte efter Jesus, og når de mødtes på tempelpladsen, spurgte de hinanden, mon ikke han kommer til påskehøjtiden? I midlertid havde ypperstepræsterne og farisæerne givet befaling om, at hvis nogen vidste, hvor Jesus var, skulle de øjeblikkeligt melde det, så man kunne få ham arresteret. Johannes evangeliet, kapitel 12. 6 dage før påskehøjtiden skulle begynde, kom Jesus til Betania, hvor Lazarus boede, den mand han havde opvakt fra de døde. Der holdt de en fest til ære for Jesus. Martha serverede, og Lazarus var med ved bordet. Maria havde en flaske med en kostbar aromatisk nardusolie, og den hældte hun ud over Jesu fødder, mens han lå ved bordet. Derefter tørrede hun hans fødder med sit hår, og hele huset blev fyldt af den vidunderlige duft. Men Judas Iskariot, den disciple, som senere forrådte Jesus, udbrød. Den olie var en formue værd, den burde være solgt og pengene givet til de fattige. Det sagde han ikke af virkelig omsorg for de fattige, men fordi han var en tyv. Det var ham, der opbevarede pengepungen, og han tog jævnligt af den. Lad være med at genere hende, sagde Jesus. Hun kan gemme resten af olien til min begravelsesdag. De fattige har I jo altid hos jer, men mig har I ikke altid. Da folk i Jerusalem hørte, at Jesus var i Betania, gik mange af dem derud. Ikke blot for at se Jesus, men også for at møde Lazarus, som han havde oprejst fra de døde. Ypperstepræsterne besluttede derfor, at de også ville rydde Lazarus af vejen, for på grund af ham gik mange af folkene i byen over til at tro på Jesus. Næste morgen gik det som en løbeild gennem Jerusalem, at Jesus nu var på vej. En masse mennesker var kommet til byen på grund af påskefesten, og mange gik ham i møde med palmegrene i hænderne og råbte, Hosanna, velsignet er den, som kommer i Herrens navn, Israels konge. Jesus fik fat i et æselføl og satte sig op for at ride på det. Derved blev det skriftord opfyldt, som siger, frygt ikke Jerusalem. Se, din konge er på vej, og han rider på et æselføl. Hans disciple forstod ikke på det tidspunkt, at det, der skete, var en opfyldelse af skriftens profetier. Først efter, at Jesus var vendt tilbage til sin herlighed i himlen, gik det op for dem, hvor mange af skriftens forudsigelser, der var gået i opfyldelse for øjnene af dem. Alle de, der havde været vidne til, hvordan Lazarus var blevet kaldt ud af graven og oprejst fra de døde, havde fortalt om det vidt og bredt. Derfor var det en kolossal menneskemængde, der gik Jesus i møde. Men farisæerne sagde til hinanden, se bare, jeres trusler hjælper intet. Alle render jo efter ham. Blandt de mange mennesker, der var rejst til Jerusalem for at fejre påskefesten, var der også nogle grækere, som var kommet langvejs fra. De henvendte sig til Filip, der var fra Bethsaida, og sagde,
Vi vil også gerne møde Jesus. Filip sagde det til Andreas, og de gik sammen hen til Jesus og fortalte ham det. Jesus sagde til dem, nu er det øjeblik kommet, hvor menneskesønnen skal ophøjes. Det siger jeg jer. Hvis ikke et hvedekorn bliver lagt ned i jorden og dør, så bliver det aldrig til mere end det ene korn. Men hvis det dør, vil det bære megen frugt. Den, der klamrer sig til det jordiske liv, vil miste det himmelske. Men den, der giver afkald på sit eget liv i denne verden, vil få det liv, som varer evigt. Den, der vil tjene mig, skal følge mig. For mine tjener skal være sammen med mig, hvor jeg end er. Og faderen vil belønne enhver, som vil tjene mig. Mine inderste tanker er i oprør. Skal jeg bede, far, skån mig for det, der venter forud? Nej, det er jo derfor, jeg er kommet så langt som hertil. Far, vis din storhed. I det samme lød en stemme fra himlen. Jeg har vist min storhed, og jeg vil vise den igen. Nogle af dem, der stod omkring ham og hørte stemmen, mente, at det havde tordnet, men andre sagde, det var en engel, der talte til ham. Jesus sagde da til dem, den stemme lød ikke for min skyld, men for jeres. Nu er tiden kommet, hvor denne verden skal dømmes. Nu skal denne verdens fyrste smides ud, og når jeg bliver løftet op, vil jeg drage alle til mig. Med de ord hentydede han til, hvordan han skulle dø. Løftet op, spurgte folk. Vi har lært fra skriften, at når Messias bliver vores konge, skal han altid være hos os. Hvad mener du så med, at menneskesønnen vil blive løftet op? Hvem er den menneskesøn? Jesus svarede, lyset er endnu en kort tid iblandt jer. I skal vandre i lyset, mens I har lyset, for at mørket ikke skal få bugt med jer. De, der vandrer i mørket, ved ikke, hvor de går hen. Tro på lyset, mens I har lyset, så I kan blive lysets børn. Med de ord gik han sin vej og forsvandt af syne. Skønt Jesus havde gjort mange under for øjnene af folk, var der stadig mange, som ikke troede på ham. Således opfyldtes profeten Esajas ord. Herre, hvem troede på budskabet? Hvem blev Herrens magt åbenbaret for? Fordi de afviste budskabet, kunne de ikke komme til tro. Det stemmer med følgende ord fra Esajas bog. Han har dækket deres øjne til og tillukket deres hjerter, så de intet ser eller forstår, og ikke vender sig til mig, så jeg kan helbrede dem. Esajas viser herhen til Jesus, for han havde set et glimt af Messias forunderlige storhed. Selvom flertallet tog afstand fra Jesus, var der alligevel mange, som troede på ham, endda nogle af de jødiske ledere. Men de turde ikke sige det offentligt, da de var bange for, at farisæerne skulle udelukke dem af synagogen. Anerkendelse fra andre mennesker betød mere for dem end anerkendelse fra Gud. Der råbte Jesus, de der tror på mig, tror ikke kun på mig, men på ham, der sendte mig. Og de der ser mig, ser ham, der sendte mig. Jeg er kommet for at bringe lys ind i denne mørke verden, så de der tror på mig ikke skal forblive i mørket. Hvis mennesker hører mine ord, men ikke adlyder, så er det ikke mig, der dømmer dem. Jeg er kommet for at frelse mennesker, ikke for at dømme dem. Men de, der forkaster mig og mine ord, vil på dommens dag blive dømt af de ord, som de har hørt mig sige. For det budskab, jeg har bragt jer, er ikke fra mig selv. Det er min far, som har sendt mig med det, og det er ham, der har givet mig befaling om, hvad jeg skal sige. Jeg ved, at formålet med hans befaling er at give mennesker det evige liv. Jeg siger kun det, som faderen har bedt mig om at sige. Johannes evangeliet, kapitel 13. Alt var klar til, at påskehøjtiden kunne begynde. Jesus vidste, at tiden var kommet til, at han skulle gå bort fra denne verden og vende tilbage til faderen. Den kærlighed, han hele tiden havde haft til dem, der fulgte ham her på jorden, ville han vise endnu en gang på den sidste aften, hvor de var sammen. Jesus begyndte nu påskemåltidet sammen med sine disciple. Djævlen havde allerede indgivet Judas Iskariot den tanke, at han skulle forråde Jesus. Og Jesus vidste, at faderen havde lagt alt i hans hænder. Han vidste, at det var Gud, der havde sendt ham, og at han snart skulle vende tilbage til Gud. Jesus rejste sig fra det sted, hvor han lå ved bordet, og tog sin yderkjortel af. Så tog han et håndklæde og bandt det om livet. Derefter hældte han vand i et vandfad og gav sig til at vaske disciplenes fødder, mens de lå på deres pladser rundt om bordet, og han tørrede deres fødder med det håndklæde, han havde om livet. Da han kom til Simon Peter, sagde Peter til ham, Herre, vil du virkelig vaske mine fødder? Lige nu forstår du ikke, hvorfor jeg gør det, men senere vil du forstå det. Nej, du skal bestemt ikke vaske mine fødder. Hvis jeg ikke gør det, kan du ikke være en af mine disciple. Så vask ikke bare fødderne, herre, men også hænderne og hovedet. Den, som har været i bad, er ren og behøver kun at vaske fødderne, svarede Jesus. Og I er rene, dog ikke alle.
Det sagde han, fordi han vidste, hvem der ville forråde ham. Da Jesus havde vasket deres fødder, tog han igen sin yderkjortel på, lagde sig ved bordet og spurgte, ved I, hvorfor jeg gjorde det? I kalder mig herre og mester, og det gør I med rette, for det er jeg. Når nu jeg, der er jeres herre og mester, har vasket jeres fødder, bør I også vaske hinandens fødder. Jeg har givet jer et forbillede. Gør det samme for hinanden, som jeg nu har gjort for jer. Det siger jeg jer. En tjener står ikke over sin herre, og de, der bliver sendt ud på en opgave, skal følge de instrukser, de har fået af dem, der sendte dem afsted. Det ved I jo godt, men I oplever først velsignelsen, når I handler på det, I ved. Hvad jeg siger, gælder ikke jer alle, for jeg ved, hvem jeg har udvalgt. Skriften siger, en af dem, der spiser sammen med mig, vil bekæmpe mig. Det går snart til opfyldelse. Jeg siger det allerede nu, for at de kan tro på mig, når det sker. Det siger jeg jer. Den, der tager imod dem, jeg sender ud, tager imod mig. Og den, der tager imod mig, tager imod faderen, som sendte mig. Derefter blev Jesus stærkt bevæget i sin ånd og sagde, det siger jeg jer. En af jer vil forråde mig. Disciplene så spørgende på hinanden. Ingen vidste, hvem han hentydede til. Den disciple, som Jesus elskede særlig højt, lå til bords ved siden af Jesus. Derfor nikkede Simon Peter til ham over bordet, for at få ham til at spørge Jesus, hvem det kunne være. Den anden disciple lænede sig hovedet tilbage mod Jesu bryst og spurgte, hvem er det, herre? Det er ham, som jeg giver det stykke brød, jeg nu dypper i skålen, svarede Jesus. Så dyppede han et stykke brød og gav det til Judas Iskariot. Så snart Judas havde fået brødet, kom Satan ind i ham, og Jesus sagde, gør det, du har i sinde, men gør det snart. Ingen af de andre ved bordet forstod, hvorfor han sagde det til ham. Nogen troede, at Jesus bad Judas købe ind til højtiden eller give nogle penge til de fattige. Det var nemlig ham, der gik rundt med pengepungen. Judas tog nu brødet, rejste sig og gik. Det var nat. Da Judas var gået, sagde Jesus, nu er tiden kommet, hvor menneskesønnen vil blive æret, og det han gør, vil bringe Gud ære. Siden han vil bringe Gud ære, vil Gud også bringe ham ære, og det kommer til at ske meget snart. Venner, nu var det ikke længe, før jeg skal bort. I vil lede efter mig, men som jeg tidligere sagde til de jødiske ledere, siger jeg nu også til jer. Der, hvor jeg skal hen, kan I ikke komme. Derfor giver jeg jer en ny befaling. I skal elske hinanden, som jeg har elsket jer, skal I elske hinanden. Hvis I har kærlighed til hinanden, vil alle kunne se, at I er mine disciple. Men herre, sagde Peter, hvor går du hen? Jesus svarede, du kan ikke følge mig nu, men senere vil du komme til mig. Hvorfor kan jeg ikke følge dig nu? Jeg er parat til at dø for dig. Dø for mig, sagde Jesus. Inden hanen galer, har du 3 gange nægtet at kendes ved mig. Johannes evangeliet, kapitel 14. Jesus fortsatte sin tale til disciplene. I skal ikke være bange eller urolige. I tror på Gud, tro også på mig. I min fars hus er der masser af boliger. Hvis ikke vil jeg have sagt det til jer, for jeg er på vej hen for at gøre alt klar, til at I kommer. Når alt er parat, kommer jeg tilbage for at hente jer, så I altid kan være sammen med mig der, hvor jeg er. Og I kender vejen, der fører til det sted, hvor jeg skal hen. Nej, herre, indvendte Thomas, vi ved hverken, hvor du går hen, eller hvordan vi skal finde vej derhen. Jesus svarede, jeg er vejen, og sandheden, og livet. Ingen kan komme til faderen uden gennem mig. Havde I forstået, hvem jeg er, ville I også have forstået, hvem min far er. Men I skal snart forstå, hvem han er, og I har set ham. Herre, vis os faderen, bad Filip. Det er alt, hvad vi ønsker. Er du stadig ikke klar over, hvem jeg er, Filip? Spurgte Jesus. Og det efter, at jeg har været så lang tid sammen med jer. Den, som har set mig, har set faderen. Hvorfor siger du så, vis os faderen? Tror du da ikke, at jeg er et med faderen, og at faderen er et med mig? Det, jeg siger til jer, kommer ikke fra mig selv, men fra faderen, som bor i mig. Og det er også ham, der gør sine gerninger gennem mig. Tro mig, når jeg siger, at jeg er et med faderen, og faderen er et med mig. Men vil I ikke tro det, så tro på grund af de under, I har set mig gøre. Det siger jeg jer. De, der tror på mig, skal gøre de samme under, som jeg har gjort. Ja, de skal gøre endnu mere, for jeg er på vej til faderen. Hør godt efter. Hvad I end beder om i mit navn, det vil jeg gøre. På den måde vil faderen blive æret gennem sønnen. Hvis I elsker mig, vil I gøre det, jeg beder jer om. Jeg vil bede faderen om at sende jer en anden vejleder, som altid skal være hos jer. Det er sandhedens ånd,
som denne verdens mennesker ikke er i stand til at tage imod, for de ser ham ikke, og de kender ham ikke. Men I skal lære ham at kende, for han er hos jer og skal være i jer. Jeg er nødt til at forlade jer, men jeg lader jer ikke i stikken, og jeg kommer tilbage til jer igen. Denne verdens mennesker ser mig snart for sidste gang, men I skal få mig at se igen, for jeg har evigt liv, og det har I også. Når I ser mig igen, skal I forstå, at jeg er et med min far, og at I er et med mig, ligesom jeg er et med jer. De, der elsker mig, holder fast ved mine befalinger og adlyder dem. Og de, der elsker mig, vil blive elsket af min far, og jeg vil elske dem og åbenbare mig selv for dem. Judas, ikke Iskariot, men den anden disciple af samme navn, sagde til ham: Herre, hvordan kan det være, at du vil åbenbare dig selv for os, og ikke for mennesker ude i verden? Jesus svarede: Fordi de, der elsker mig, vil gøre det, jeg siger til dem. Derfor vil min far også elske dem, og vi vil komme og tage bolig i dem. Men de, der ikke elsker mig, retter sig ikke efter, hvad jeg siger. Det, jeg siger til jer, udspringer ikke af mine egne tanker, men stammer fra faderen, som sendte mig. Jeg kan fortælle jer de her ting, fordi jeg endnu er hos jer. Men det bliver Helligånden, den nye vejleder, som faderen vil sende til jer i mit sted, som skal vejlede jer i alle ting, og minde jer om alt det, jeg har sagt til jer. Jeg giver jer min fred, og det er en bedre fred, end den mennesker kan tilbyde. I skal ikke være bange eller modløse. Jeg har fortalt jer, at jeg er nødt til at forlade jer, men at jeg kommer tilbage til jer igen. Hvis I virkelig elsker mig, vil I glæde jer over, at jeg nu skal hjem til min far, for han er større end jeg. Jeg har sagt jer det alt sammen på forhånd, for at I må tro på mig, når det sker. Jeg kan ikke sige mere her og nu, for denne verdens fyrste er på vej herhen. Han har overhovedet ingen magt over mig, men jeg gør det her, for at mennesker må kunne forstå, at jeg elsker min far. Derfor gør jeg, hvad han har befalet mig. Kom, lad os rejse os og gå herfra. Johannes evangeliet, kapitel 15. Mens de gik, fortsatte Jesus med at tale til disciplene. Jeg er den sande vinstok, og min far er ejeren. Enhver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Og enhver gren, som bærer frugt, den beskærer han, for at den kan bære mere frugt. I er allerede blevet renset gennem det, I har lært af mig. Afbryd ikke forbindelsen til mig, så vil jeg heller ikke afbryde forbindelsen til jer. Ligesom grenene på en vinstok kun kan bære frugt, hvis de bliver på stokken, sådan kan I kun bære frugt, hvis I bliver i mig, og henter jeres kraft fra mig. De, der bliver i mig, bærer megen frugt, men uden mig kan I intet udrette. De grene, der afbryder forbindelsen til mig, bliver som sagt fjernet og smidt på jorden, fordi de ikke bar frugt. Derpå tør de ind og bliver til sidst samlet sammen og brændt. Men hvis I bliver i mig og handler på mine befalinger, så bed om, hvad I vil, og det vil ske. I ærer min far ved at bære megen frugt, og viser derved, at I er mine disciple. Som faderen har elsket mig, har jeg elsket jer. Bliv i min kærlighed. I bliver i min kærlighed ved at adlyde mig, ligesom jeg bliver i min fars kærlighed ved at adlyde ham. Jeg siger det her til jer, for at min glæde kan være i jer og fylde jeres hjerter. Min befaling til jer er, at I skal vise hinanden den samme kærlighed, som jeg har vist jer. Ingen har større kærlighed end den, der sætter livet til for at redde sine venner. I er mine venner, hvis I altså gør det, jeg har befalet jer at gøre. Jeg betragter jer ikke længere som tjenere, for en tjener bliver ikke indviet i sin herres planer. Jeg regner jer for mine venner, for jeg har betroet jer alt det, jeg selv har fået at vide af min far. Det er ikke jer, der har udvalgt mig, men mig, der har udvalgt jer. Jeg har sat jer til at gå ud og bære frugt, og det skal være en varig frugt, så min far kan give jer alt, hvad I beder ham om i mit navn. Min befaling til jer er, I skal elske hinanden. Når I oplever, at verden hader jer, så husk, at den også har hadet mig. Hvis I tilhørte denne verden, ville den elske jer, som den elsker sine egne. Men fordi jeg har kaldet jer ud af verden, hører I ikke længere til i verden. Derfor hader den jer. Husk på, hvad jeg sagde til jer. En tjener står ikke over sin herre. De, der har forfulgt mig, vil også forfølge jer, men de, der har adlydt mine ord, vil også adlyde jeres. De vil forfølge jer, fordi I tilhører mig. De kender jo ikke ham, som har sendt mig. De havde ikke været skyldige, hvis jeg ikke havde været her og talt til dem om deres synd, men nu har de ingen undskyldning. Den, der hader mig, hader også min far.
De havde heller ikke været skyldige, hvis jeg ikke havde gjort de store under iblandt dem, som ingen anden har gjort. Men nu har de set dem, og alligevel hader de både mig og min far. Således opfyldes skriftens ord. De hadede mig uden grund. Når jeg sender vejlederen til jer, sandhedens ånd, der kommer fra faderen, så vil han tale til mennesker om mig. Men også I skal fortælle om mig, for I har været med mig fra begyndelsen. Johannes evangeliet, kapitel 16. Jeg siger det, før det sker, for at I ikke skal miste troen. I vil blive smidt ud af synagogen. Ja, det vil komme så vidt, at de, der slår jer ihjel, vil mene, at de dermed tjener Gud. Og det vil de gøre, fordi de hverken kender min far eller mig. Men når forfølgelserne kommer, så husk på, hvad jeg nu har sagt til jer. Jeg har ikke sagt det før, for jeg har hele tiden været hos jer. Nu skal jeg snart tilbage til ham, der sendte mig, og ingen af jer spørger mig længere, hvor jeg går hen. I er fyldt af sorg og uro på grund af det, jeg har fortalt jer, men I må tro mig, når jeg siger, at det er bedst for jer, at jeg går bort. Kun hvis jeg går bort, kan vejlederen komme til jer. Og når jeg er gået bort herfra, vil jeg sende ham til jer. Når Helligånden kommer, vil han afsløre folks forkerte opfattelse af synd, retfærdighed og dom. Deres synd er, at de ikke tror på mig. Det er retfærdigt, at jeg går til faderen, og I derfor ikke længere kan se mig. Dommen består i, at denne verdens fyrste er dømt. Jeg har stadig meget at sige jer, som I ikke kan forstå endnu. Men når sandhedens ånd kommer, vil han vejlede jer til hele sandheden. Han vil ikke fremføre sine egne meninger, men det han hører mig sige, vil han give videre til jer, og han vil åbenbare for jer, hvad fremtiden bringer. Han vil ophøje og ære mig ved at tage imod det, jeg giver ham, og derefter åbenbare det for jer. Alt, hvad faderen har, er også mit. Det er derfor, jeg siger, at Helligånden vil tage imod det, jeg giver ham, og åbenbare det for jer. Snart ser I mig ikke mere, men lidt senere vil I se mig igen. Der spurgte disciplene hinanden, hvad mener han med, at vi snart ikke skal se ham mere, men at vi så lidt senere får ham at se igen? Og hvad mener han med, at han skal gå til faderen, og at det skal ske snart? Vi forstår det ikke. Jesus var klar over, at de ønskede at spørge ham om det. Så han sagde, I spørger hinanden, hvad jeg mener med det, jeg sagde. Det siger jeg jer. Denne verden vil glæde sig over det, der skal ske med mig, men I vil sørge og græde. Bagefter vil jeres sorg blive vendt til glæde. En kvinde glæder sig ikke til den smerte, der er forbundet med at føde, men når barnet er født, glemmer hun smerterne af glæde over, at et lille menneskebarn er kommet til verden. Det samme gælder jer. I er ikke glade lige nu, men vi skal ses igen, og der skal I opleve en glæde i hjertet, som ingen kan tage fra jer. Når den tid kommer, skal I ikke længere bede mig om noget, for I kan gå direkte til faderen. Det siger jeg jer. Han vil give jer hvad som helst, I beder om i mit navn. Endnu har I ikke prøvet at bede om noget i mit navn. Bed i mit navn, og I skal få, så I kan blive fyldt af glæde. Indtil nu har jeg måttet tale til jer i billeder, men den tid kommer, hvor det ikke er nødvendigt længere. Der vil jeg tale klart til jer om faderen. Når det sker, kan I også gå direkte til ham i mit navn. Det er ikke nødvendigt, at jeg går i forbøn for jer hos faderen, for han elsker jer, fordi I elsker mig, og fordi I tror, at jeg er kommet fra ham. Da jeg kom til denne verden, kom jeg fra faderen. Nu forlader jeg så denne verden, og er på vej tilbage til faderen. Disciplene udbrød. Nu taler du klart og ikke længere i billeder. Og nu forstår vi, at du ved alt, og at der ikke er grund til at stille spørgsmål ved det, du siger. Derfor tror vi på, at du er kommet fra Gud. Mon I nu også tror, sagde Jesus. Om ganske kort tid vil I være spredt fra alle vinde, og jeg vil stå alene tilbage. Men jeg er ikke alene, for min far er med mig. Jeg har sagt jer alt det her, for at I skal søge jeres fred hos mig. I denne verden vil I blive forfulgt, men vær ved godt mod, for jeg har sejret over verden. Johannes evangeliet, kapitel 17. Derefter så Jesus op mod nattehimlen og sagde, Far, nu er tiden inde. Ophøj din søn, så jeg kan ophøje dig. Du har jo givet mig den højeste myndighed over hele menneskeheden, for at jeg kan give evigt liv til alle dem, du har givet mig. Det evige liv er at kende dig, den eneste sande Gud, og den frelser og Messias, som du har sendt. Jeg har æret dig her på jorden ved at fuldføre den opgave, du har givet mig. Far, ær du nu mig og før mig tilbage til din herlighed, tilbage til den position, jeg havde hos dig, før verden blev skabt. Jeg har åbenbaret, hvem du er, for de mennesker, som du kaldte ud af verden og gav til mig. De var dine,
Men du gav dem til mig, og de har holdt fast ved dit ord. Nu forstår de, at alt, hvad jeg har, det har jeg fået fra dig. For de ord, jeg har fået fra dig, har jeg givet videre til dem, og de har taget imod dem. De ved nu, at jeg er kommet fra dig, og at du har sendt mig. Jeg går i forbøn for dem, far. Jeg går ikke i forbøn for verden, men for dem, som du har givet mig. For de tilhører dig. Du og jeg har alt til fælles, og mine disciple har gjort mig ære. Nu kommer jeg til dig, for jeg skal ikke være i verden længere, men de skal leve i denne verden. Hellige far, hold din hånd over dem, som du har givet mig. Beskyt dem med den mægtige kraft, som du gav mig, for at de må blive et, ligesom vi er et. Så længe jeg var hos dem, beskyttede jeg dem med din kraft. Jeg tog hånd om dem, så ikke en eneste af dem gik fortabt, undtagen ham, der måtte gå fortabt, og på den måde blev skriften opfyldt. Nu er jeg på vej til dig, og jeg siger det her, mens jeg endnu er på denne jord, for at de må blive fyldt med min glæde. Jeg har indviet dem i dit budskab, og nu hader verden dem, fordi de ikke længere er en del af verden, ligesom jeg ikke er en del af den. Jeg beder dig ikke om at tage dem ud af verden, men om at beskytte dem fra den ondes angreb. Men de hører ikke til i verden, ligesom jeg ikke hører til i verden. Rens dem gennem dit ord, som er sandheden. Som du sendte mig til verden, sender jeg nu dem til verden. Jeg indvier mig selv til dig, for at også de gennem erkendelsen af sandheden må indvie sig helt til dig. Jeg beder ikke kun for dem, der er her, men også for dem, som i fremtiden kommer til tro på mig gennem deres vidnesbyrd. Jeg beder om, at de alle må blive et, ligesom du og jeg er et, så verden kan tro, at du har sendt mig. Den herlighed, du gav mig, har jeg givet videre til dem, for at de kan blive et, ligesom vi er et. Når jeg er et med dem, og du er et med mig, så er enheden fuldkommen. Så vil verden indse, at du har sendt mig, og at du elsker dem, ligesom du elsker mig. Far, mit ønske er, at de, som du har givet mig, må komme til det sted, hvor jeg tager hen, og at de må se den herlighed, som du har givet mig, fordi du har elsket mig fra før verden blev til. Retfærdige far, selvom verden ikke kender dig, så kender jeg dig, og mine disciple her ved, at du har sendt mig. Jeg har vist dem, hvem du er, og det vil jeg fortsætte med, for at den kærlighed, hvormed du har elsket mig, må være i dem, og jeg må være i dem. Johannes evangeliet, kapitel 18. Da Jesus var færdig med at bede, gik han videre sammen med disciplene. De krydsede Kedrondalen og kom ind i en olivenplantage. Men også forræderen Judas kendte det sted, for Jesus havde ofte været der sammen med sine disciple. Judas havde af ypperstepræsterne og farisæerne fået rådighed over templets vagtmandskab og en deling romerske soldater, og med brændende fakler, olielamper og våben nærmede de sig nu olivenplantagen. Jesus vidste på forhånd, hvad der ville ske. Han trådte frem og spurgte, hvem søger I efter? Jesus fra Nazaret, svarede de. Det er mig, sagde Jesus. Også forræderen Judas stod der mellem de andre. Da Jesus sagde, det er mig, ville de tilbage og faldt til jorden. Igen spurgte Jesus, hvem søger I efter? Jesus fra Nazaret, svarede de. Jeg har jo sagt jer, at det er mig, sagde Jesus. Når det altså er mig, I vil have fat i, så lad de andre gå. Således gik det i opfyldelse, som han tidligere havde sagt om, at ingen af hans disciple skulle gå fortabt. Simon Peter trak sit sværd, slog ud efter en af ypperstepræstens tjenere og huggede hans højre øre af. Tjeneren hed Malkus. Men Jesus sagde til Peter, stik dit sværd i skeden. Skulle jeg ikke tømme det lidelsens spærre, som min far har givet mig? Befalingsmanden gav da ordre til sine soldater og den jødiske tempelvagt om at pågribe Jesus og binde ham. Derefter trak de afsted med ham. I første omgang førte de ham til Annas, som var svigerfar til Kajfas. Det var Kajfas, der var den officielle ypperstepræst i det år. Det var også Kajfas, der havde sagt til de jødiske ledere, at det var bedre, at en mand døde, end at hele folket gik til grunde. Simon Peter fulgte efter Jesus sammen med en af de andre disciple, som kendte ypperstepræsten. Derfor fik den anden disciple tilladelse til at komme inden for porten i ypperstepræstens gård, mens Peter blev stående udenfor. Den anden disciple talte med den pige, der stod vagt ved porten, og Peter fik så lov til at komme med indenfor. Men da han gik forbi hende, udbrød hun, du er da vist en af hans disciple. Nej, det er jeg ikke, røg det ud af Peter. Vagtmandskabet fra templet og husets tjenestefolk stod og varmede sig omkring nogle trækulsgløder, for det var koldt den nat.
Peter stillede sig også derhen for at få varmen. Inde i huset begyndte ypperstepræsten Annas at udspørge Jesus om hans disciple og om, hvad hans lære egentlig gik ud på. Jeg har talt til folk i fuld offentlighed, svarede Jesus. Mange gange har jeg undervist i synagogerne og på tempelpladsen, hvor alle har kunne høre mig. Intet er sket bag lukkede døre. Hvorfor spørger du mig? Hvorfor ikke spørge dem, der har hørt, når jeg har talt? De ved godt, hvad min undervisning går ud på. En af tempelvagterne gav Jesus et slag i ansigtet. Er det en måde at svare ypperstepræsten på? Sagde han. Har jeg sagt noget forkert, så sig hvad det er, svarede Jesus. Men hvis det, jeg har sagt, er sandt, hvorfor slår du mig så? Annas sendte nu Jesus videre til Kajfas, stadig med hænderne bundet. Imens stod Simon Peter ude på gårdspladsen og varmede sig ved gløderne. Du er da også en af hans disciple, udbrød en af de omkringstående. Nej, det er jeg ikke, røg det ud af Peter endnu en gang. Men en af ypperstepræstens tjenere, som var i familie med den mand, hvis øre Peter havde hugget af, udbrød. Jeg så dig selv ude i olivenplantagen sammen med Jesus. Igen benægtede Peter det, og i samme øjeblik var der en hane, der galede. Meget tidligere om morgenen førte man Jesus videre fra Kajfas gård til den romerske guvernørs borg. De jødiske ledere ville ikke gå ind et sted, hvor der boede en ikke-jøde, for det ville gøre dem urene, og så ville de ikke kunne deltage i påskefesten. Derfor gik guvernøren Pilatus ud til dem. Hvad anklager I manden for? Spurgte han. Vi ville ikke have arresteret ham og bragt ham herhen, hvis han ikke havde overtrådt loven, svarede de. Nå, men så tag og døm ham ifølge jeres lov. Men vi har ikke ret til at korsfæste nogen, indvendte de. Dermed opfyldtes Jesu ord om, hvordan han skulle dø. Pilatus gik nu ind i borgen igen, og fik også Jesus ført derind. Er du jødernes konge? Spurgte han. Har du selv fundet på det spørgsmål, eller har andre omtalt mig på den måde, sagde Jesus. Er jeg måske jøde? Svarede Pilatus. Dit eget folks ypperste præster har overgivet dig til mig. Hvad har du gjort? Mit rige er ikke af denne verden, svarede Jesus. Havde jeg ønsket at oprette et jordisk rige, så ville mine disciple have kæmpet for, at jeg ikke skulle blive fanget af de jødiske ledere. Så er du altså en konge? Spurgte Pilatus. På en måde er jeg en konge, svarede Jesus. Jeg er kommet til denne verden for at fortælle om sandheden. Det var derfor, jeg blev født, og alle, der hører sandheden til, vil adlyde mig. Hvad er sandhed? Afbrød Pilatus. Derefter gik han igen udenfor til de jødiske ledere og sagde, jeg finder ham ikke skyldig, men nu er der jo tradition for, at jeg giver jer en fange fri hver påske. Ønsker I, at jeg skal løslade jødernes konge? Nej, ikke ham, men Barabbas, råbte de. Barabbas var en mand, der var fængslet for oprør mod romerne. Johannes evangeliet, kapitel 19. Pilatus lod nu Jesus piske, og derefter flettede soldaterne en krans af tornede grene, satte den på hovedet af ham som en slags kongekrone og kastede en purpurrød kappe om ham. Efter tur gik de hen til ham og sagde, længe leve jødernes konge. Samtidig slog de ham i ansigtet. Pilatus gik igen ud til de jødiske ledere, som stod og ventede udenfor. Jeg vil føre ham ud til jer nu, sagde han, for at I skal vide, at jeg ikke finder ham skyldig i nogen forbrydelse. Så kom Jesus ud med tornekronen på hovedet og purpurkappen over sig. Se, her er han, sagde Pilatus. Så snart ypperstepræsterne og det jødiske vagtmandskab så ham, råbte de, korsfæst ham, korsfæst ham. Så må I selv gøre det, sagde Pilatus. Jeg finder ham ikke skyldig. Jøderne svarede, ifølge vores lov skal han dø, fordi han har kaldt sig selv for Guds søn. Ved de ord blev Pilatus bange. Han førte Jesus ind i borgen igen og spurgte ham, hvor kommer du egentlig fra? Men Jesus gav ham intet svar. Hvorfor svarer du mig ikke? Fortsatte Pilatus. Er du ikke klar over, at jeg har magt til at sætte dig fri og til at lade dig korsfæste? Jesus svarede ham, du havde slet ingen magt over mig, hvis ikke den var givet dig ovenfra. Derfor er der større skyld hos dem, der har overgivet mig til dig. Derpå forsøgte Pilatus at få Jesus løsladt. Men de jødiske ledere råbte, sætter du ham fri, er du ikke kejserens ven, for den, der udråber sig selv til konge, gør oprør mod kejseren. Da Pilatus hørte det, førte han igen Jesus udenfor og satte sig i dommersædet på den stenlagte terrasse, der på hebraisk kaldes Gabata. Klokken var omkring 6 om morgenen, og det var dagen før den sabbat, som faldt i påskeugen. Pilatus vendte sig til de jødiske ledere. Her er jeres konge, sagde han. Væk med ham,
skreg de. Væk med ham! Korsfæst ham! Ønsker I virkelig, at jeg skal korsfæste jeres konge? Indvendte Pilatus. Vi har ikke anden konge end kejseren, råbte ypperstepræsterne. Så udleverede Pilatus Jesus til at blive korsfæstet, og soldaterne førte ham bort. Jesus bar selv sit kors til det sted, der kaldtes hovedskaldstedet, på hebraisk Golgata. Der korsfæstede de ham. Samtidig korsfæstede de 2 andre mænd, og deres kors blev rejst, et på hver side af Jesu kors. Pilatus havde fået lavet et skilt med teksten, Jesus fra Nazaret, jødernes konge, og det blev anbragt på korset. Teksten var skrevet på hebraisk, latin og græsk, og skiltet blev læst af mange mennesker, for stedet, hvor Jesus blev korsfæstet, lå tæt ved byen. Men ypperstepræsterne henvendte sig til Pilatus og sagde, du må ændre teksten på det skilt. I stedet for ordene jødernes konge skal du skrive, denne mand påstod at være jødernes konge. Hvad jeg skrev, det skrev jeg, svarede Pilatus kort. Da soldaterne havde korsfæstet Jesus, fordelte de 4 af hans 5 klædningsstykker imellem sig, et stykke til hver. Men Jesu kjortel var uden sammensyninger, vævet i et stykke fra øverst til nederst. Der sagde de, det er en skam at rive den i stykker. Lad os hellere kaste lod om, hvem der skal have den. Da soldaterne gjorde det, gik endnu et skriftord i opfyldelse. De delte mine klæder mellem sig og trak lod om min kjortel. Imens det foregik, stod Jesu mor og hans moster i nærheden af korset. Den Maria, som var gift med Klopas, og Maria Magdalene var der også. Da Jesus så sin mor stå ved siden af den disciple, som han holdt særlig meget af, sagde han til hende, han skal være din søn. Og til disciplen sagde han, hun skal være din mor. Fra dag af tog den disciple sig af hende. Jesus vidste, at alt nu var fuldført. Så sagde han, jeg er tørstig. Det blev opfyldelsen af endnu et skriftord. Nu stod der en beholder med billig sur vin i nærheden. En af de tilstedeværende soldater dyppede en svamp i vinen, satte den på en stang og rakte den op til Jesus. Da han havde smagt på den sure vin, sagde han, det er fuldbragt, og han bøjede hovedet og udåndede. Alt det her fandt sted dagen før den højhellige påskesabbat. De jødiske ledere ville gerne undgå, at de 3 korsfæstede mænd blev hængende til offentlig beskuelse sabbaten år. De bad derfor Pilatus om at give ordre til, at mændenes ben skulle brækkes, så de hurtigt ville dø. Så kom soldaterne og brækkede benene på de 2 mænd, der var korsfæstet sammen med Jesus. Men da de kom til Jesus, så de, at han allerede var død. Derfor brækkede de ikke hans ben. Men en af soldaterne stak i stedet et spyd i siden på ham, og der flød vand og blod ud. Det jeg her har fortalt, har jeg set med mine egne øjne, og alt hvad jeg siger er sandt. Jeg kan stå inde for, at det er sandhed, og jeg fortæller det for, at I skal tro det. Også den sidste hændelse var en opfyldelse af skriftens ord, der siger, ingen af hans knogler må brækkes, og de vil se på ham, som de har gennemboret. Kort efter henvendte Josef fra Arimathæa sig til Pilatus. Josef var en af Jesu disciple, men ikke åbenlyst, for han var bange for de jødiske ledere. Han bad om tilladelse til at tage Jesu lig ned, og det gav Pilatus ham lov til. Da han tog det ned, var Nikodemus også med. Det var ham, der var kommet til Jesus om natten. Han medbragte 30 kilo salve, en blanding af myra og aloe. De 2 mænd svøbte Jesu lig ind i lindeklæder sammen med den vellugtende salve, sådan som det var skik ved en jødisk begravelse. Det sted, hvor Jesus blev korsfæstet, lå i nærheden af en have, hvor der var en nyudhugget grav, som endnu aldrig var blevet brugt. Da de skulle skynde sig at blive færdige, inden sabbaten begyndte ved solnedgang, og da den grav lå i nærheden, lagde de ham i den. Johannes evangeliet, kapitel 20. Tidligt søndag morgen, mens det endnu var mørkt, gik Maria Magdalene ud til graven, og hun opdagede, at stenen var rullet fra indgangen. Derfor skyndte hun sig tilbage til Simon Peter og den anden disciple, som Jesus holdt særlig meget af, og sagde til dem, der er nogen, der har taget Herren væk fra graven, og vi ved ikke, hvor de har gjort af ham. De 2 disciple løb straks ud til graven. I begyndelsen løb de side om side, men den anden disciple løb hurtigere end Peter og nåede først frem. Da han bøjede sig og kiggede ind i graven, så han, at ligklæderne lå der, men han gik ikke ind i graven. Så nåede Peter frem, og han gik derind. Han så også ligklæderne og lagde mærke til, at det klæde, som Jesus havde haft over sit hoved, ikke var anbragt ved siden af ligklæderne, men lå foldet sammen på et sted for sig selv. Så gik den disciple, som var kommet først til graven, også derind.
Og da han så det hele, forstod han pludselig, hvad Jesus havde sagt om, hvad der ville ske med ham, og han blev overbevist. For indtil da havde de ikke forstået, hvad det betød, når skriften siger, at han skulle genopstå fra de døde. Derefter gik de hjem igen. I mellemtiden var Maria vendt tilbage til graven. Grædende bøjede hun sig ned og kiggede ind i gravkammeret, og der fik hun øje på 2 engle klædt i hvidt. Den ene sad, hvor Jesu hoved havde været, og den anden der, hvor fødderne havde været. Hvorfor græd du? Spurgte de. Fordi der er nogen, der har taget min herre bort, svarede hun. Og jeg ved ikke, hvor de har lagt ham. Da hun havde sagt det, vendte hun sig og så Jesus stå der, men hun genkendte ham ikke. Hvorfor græder du? Spurgte Jesus hende. Hvem leder du efter? Hun regnede med, at det var gartneren, og sagde derfor, hvis det er dig, der har taget ham bort, så sig mig, hvor du har lagt ham, så jeg kan gå hen og hente ham. Maria, sagde Jesus. Hun kiggede på ham og udbrød på hebraisk. Rabbuni, det betyder mester. Du skal ikke røre ved mig, sagde han. Jeg er endnu ikke steget op til min far. Men gå hen til disciplene og sig til dem, at jeg stiger op til min far og jeres far, til min Gud og jeres Gud. Maria løb straks hen til disciplene og sagde, jeg har set Herren, og hun fortalte dem, hvad han havde sagt. Samme aften var disciplene forsamlet inden døre, og de havde låst dørene af frygt for de jødiske ledere. Pludselig stod Jesus midt i blandt dem. Fred være med jer, sagde han. Så viste han dem sine hænder og sin side. Disciplene blev glade, da de så, at det var Herren. Jesus sagde igen til dem, fred være med jer. Ligesom faderen sendte mig, sådan sender jeg jer. Derefter åndede han på dem og fortsatte. Modtag Helligåndens kraft. Hvis I tilgiver mennesker deres synder, er de tilgivet. Men hvis I nægter at tilgive dem, så bliver de ikke tilgivet. En af de 12 ved navn Thomas, også kaldet Tvillingen, var ikke til stede, da Jesus viste sig for dem. De andre disciple fortalte ham bagefter, vi har set Herren. Men han svarede, det tror jeg ikke på. Kun hvis jeg med mine egne øjne får navlemærkerne i hans hænder at se og stikker fingeren i dem, og hvis jeg stikker hånden i hans side, vil jeg tro på det. Den følgende søndag var disciplene samlet igen, og nu var Thomas sammen med de andre. Dørene var låst, men pludselig stod Jesus midt i blandt dem og sagde, fred være med jer. Så vendte han sig til Thomas. Kom her med dine fingre, sagde han. Se, her er mine hænder. Kom med din hånd og føl på min side. Tro i stedet for at tvivle. Min Herre og min Gud, udbrød Thomas. Nu tror du, fordi du har set mig, sagde Jesus. Velsignet er de, som ikke har set og alligevel tror. Jesus gjorde mange flere mirakler for øjnene af sine disciple, end dem, der er nedskrevet i bogen her. Men jeg har skrevet dette, for at de skal tro på, at Jesus er Messias, Guds søn, og gennem jeres tro fordel i det evige liv. Johannes evangeliet, kapitel 21. Senere viste Jesus sig igen for nogle af disciplene. Det gik sådan til. Simon Peter, Thomas, Nathanael fra Kana i Galilea, Jakob og Johannes, samt 2 andre disciple var samlet ved Galilæasøen. Simon Peter sagde da, jeg tror, jeg tager ud og fisker. Så tager vi med, sagde de andre. De gik i båden og sejlede ud, men de fangede ikke noget hele den nat. Da det begyndte at blive lyst, fik de øje på en mand inde på bredden. Det var Jesus, men de genkendte ham ikke. Han råbte ud til dem, har I fanget noget, venner? Nej, råbte de tilbage. Kast nettet ud på højre side af båden, råbte han til dem. Så skal I nok fange noget. Det gjorde de så, og de kunne umuligt hale nettet ind på grund af alle de fisk, der var i det. Den disciple, som Jesus holdt særlig meget af, vendte sig til Peter. Det er Herren, sagde han. Simon Peter havde taget sin yderkjortel af, for bedre at kunne arbejde. Og den bandt han nu om livet. Så hoppede han ud i vandet, mens de andre blev i båden, for de var kun cirka 100 meter fra land. Nettet med de mange fisk trak de efter sig i vandet, mens de roede ind mod land. Da båden var nået ind til bredden, sprang de 6 disciple i land, og de så, at der var tændt en trækulsild, hvor nogle fisk var ved at blive stegt, og der lå også nogle brød. Jesus sagde, kom nu med nogle af de fisk, I har fanget. Så vadede Simon Peter i land og trak nettet fuld af fisk efter sig. Der var 153 store fisk, og nettet var ikke engang gået i stykker. Kom nu og få noget at spise, sagde Jesus. Ingen turde spørge, hvem han var, men de vidste alle, at det måtte være Herren. Jesus gik nu rundt og delte brød og fisk ud til dem.
Det var 3. gang, han viste sig for disciplene, efter at han var opstået fra de døde. Efter at de havde spist, trak Jesus Simon Peter til side og sagde til ham: Simon, Johannes søn, elsker du mig mere end de andre gør? Ja, herre, svarede Peter. Du ved, at jeg holder af dig. Så pas mine lam, sagde Jesus. Jesus gentog spørgsmålet: Simon, Johannes søn, elsker du mig? Ja, herre, sagde Peter, du ved, at jeg holder af dig. Så tag dig af mine får, sagde Jesus. For 3. gang spurgte han: Simon, Johannes søn, holder du virkelig af mig? Peter blev bedrøvet over, at Jesus stillede det samme spørgsmål 3 gange. Herre, du kender alle ting, sagde han. Du ved, at jeg holder af dig. Så pas mine får, sagde Jesus. Derefter fortsatte han: Det siger jeg dig, Peter. Da du var ung, bandt du selv et bælte om livet og gik hvorhen du ville. Men når du bliver gammel, vil du komme til at løfte armene, og en anden vil binde et reb om livet på dig og føre dig derhen, hvor du ikke har noget ønske om at gå hen. Jesus sagde de ord for at tilkendegive, hvordan Peter skulle dø til Guds ære. Derefter sagde Jesus til ham: Følg mig. Peter vendte sig nu om og så, at den disciple, som Jesus holdt særlig meget af, var på vej hen imod dem. Det var ham, som ved påskemåltidet havde lænet sig op af Jesu bryst og spurgt: Herre, hvem er det, som vil forråde dig? Så spurgte Peter: Hvad med ham, herre? Hvordan skal det gå ham? Hvis jeg vil, at han skal leve indtil jeg kommer igen, svarede Jesus. Hvad angår det så dig? Følg du mig. På den måde spredtes det rygte blandt de kristne, at den disciple ikke skulle dø. Men Jesus havde nu ikke sagt, at han ikke skulle dø. Han sagde: Hvis jeg vil, at han skal leve indtil jeg kommer igen, hvad angår det så dig? Hvad her er skrevet, er altså den disciples vidnesbyrd, og vi ved, at det han har fortalt er sandt. Der er også meget andet, som Jesus gjorde, men jeg tror, at hvis det alt sammen skulle nedskrives, ville hele verden næppe kunne rumme alle de bøger, som så måtte skrives.